forkert. Hvor er det så, at jeg kan... Den starter igen streamen, hvis det går galt. Det der. Og... Der var den, der var den. Og så har vi... Hvorfor virker min... Hvorfor din ting ikke virker? Og det er mit... Nej, det er ikke så... Og det er mit... Ja? Det er når jeg prøver... Når... Det er når jeg skal logge ind på... Twitch? Ja. Inde på... Altså på min iPad. Ja. Og pludselig til brugernavn. Når jeg ikke ved, hvad brugernavn er. Hvad er det, der står over på computeren? Så kan du sætte dit brugernavn der. Når du skriver i chatten. Ja, prøv at skrive hej. Ja, ja. Se, du hedder Oscar Plenge. Ja. Ja. Plenge. Oscar Flække. Oscar Flække. Flække, du. Hvor er det så, vi har den? Er det så? Der er den da! Hvad sker der, hvis jeg klikker der? Det kan jeg ikke. Det græder ikke. Nej. Klikker vi der. Hvis det er sit søgt brugernavn. Okay. O S C A P L E N G E Oscar Plenge. Hallo. Hallo, så vi bare lige sige, at vi er live på Twitch, bare lige. Ja ja, det er i orden. Fino. Vi spiller sådan nogle viewer games. Du kunne være med, hvis du har lyst. Nå. Ej, ellers tak. Det er ellers sjov. Ja, det kan godt være, men ellers tak. Jeg siger det jo. Hvad mener du det? Om jeg synes, det er sjovt. Jamen dig? Ja. Nej. Ja, jeg synes, det er sjovt. Altså, der er godt nok 14 minutter til, men tror jeg ikke, vi har nok nu? Jo. Åh, det tror jeg. Du kan bare starte den. Jeg er på. Good. Gør vi. Stream Raiders start battle. Ja. Yeah. Vi kører. Yeah. Victory. Nice. Vi vandt. Søren, du fik 3 af det der, og Sune fik 20 mønter. Jeg fik aldrig en ski. Og jeg satte den bare til at gøre det random. Jeg fik aldrig en ski. Select. Er så stoppet den, eller hvad? Ja, hvad vej skal vi så gøre? Hvad vej synes I, vi skal gå? Op, i midten, eller ned? Hvad siger ned? Du siger ned. Du skal også kigge der. Frem her, der er jo en 4-stjernet der. Ja, det er det. Nå, okay. Der er en 2-stjernet, det kan jeg se. Og her er en 4-stjernet, så hvis vi går lige ud, måske. Ja. Skal vi gøre det? Gå lige ud, du. Ja. Vi går lige ud. Vi kunne også tage en guldkiste, hvis det var. Nu har jeg trykket. Du har jo trykket, men du skal trykke ind, nej. Ja, vi tager... Der er der en der. Så, okay. Jeg får stress af det. Hvad er det, du får stress af, Oscar? Ja, det virker. Jamen, det er fordi, du skal skrive rigtigt. Det har jeg også gjort. Nej, fordi hvis du skrev rigtigt, så var du kommet ind.
Ikke? Kan ikke se det, kan ikke se det inde på sin... Hvis du prøver en... Det er ekstra, det er fordi, at hans computer lever tør for ram, når han prøver at åbne en hjemmeside. Og jeg har prøvet at forklare ham, hvordan man trykker Alt, Shift, Delete og lukker de programmer, man ikke skal bruge. Ja. Men hans bærbare computer med 16 GB RAM lever tør for RAM, når han har to hjemmesider åben. Det kan ikke være rigtigt. Og der er noget galt, fordi jeg har også 16 GB RAM. Ja, det er det. Jeg kan køre en masse ting. Ja. Der er et eller andet galvands... Ja, men han vil... Jamen jeg også... Du har da lukket tingene i baggrunden, ikke også, Oscar? Jo. Er du sikker på, at du sidder ved din gaming-bærbare? Hvor gammel er den der maskine der? 2 år. Nej, det er ikke rigtigt. Min er mere end 2 år, den har også 16 GB. Men nej, min er ikke 2 år gammel igen, den er 3 år gammel. Ja, så 3 da. Eller mere. Ja. 3 eller mere. Den kan sejne, hvad er det? Nej, det giver da ikke nogen mening. Nej, vel? Nej. Min var hvad? 6 år gammel, det kunne godt trække det at spille. Hvad, har du nogle programmer i kørende i baggrunden, som ikke skal køre? Nej. Altså, der går du ned i højre med pil, og så kigger, hvad for noget du har kørende i baggrunden. Lidt nem måde. Så sidder vi lige her. Så sidder vi lige her, ja. Ja. Velkommen til streamen. Ja, velkommen til streamen. Vi kunne placere jeres mænd på streamcaption. Ja. So easy. Står det hernede i... Det står hernede, ikke? Kom og vær med. Det står her. Jeg har pengene med. Jamen, jeg har hvad alle pengene. Bare tag dem sammen, du. Hvad fanden? Hvad er nu det for noget? Hvor kan jeg stikke dankortet ind? Det var ikke det, jeg skulle trykke. Det var der. Det var der. Og så er det så... Hvad hedder de penge? Det gør vi sådan der. Det er nummer 2 og nummer 3, jeg skal bruge. Nummer 2 og nummer 3. Jamen, det er fordi, hvis jeg trykker forkert, så skifter den til en scene, som var der ikke noget på. Nå, det kan godt være, at det skifter til noget sådan noget privat scene-agtigt. Nej. Det kunne være så ved. Hvis jeg ellers donerer 100.000 til Michael, så kommer det første... Og vi skal også spille det her X-Driver. Det er fedt. Det er et spil, Sune har opdaget i dag. Det er et racer-game med glaskugler. Hvor du simpelthen, ja, glaskugle-race. Hvor du faktisk i Twitch-chatten bare skriver, eller følger det, der står på skærmen, at man skal skrive. Jeg kan godt lide kugler. Ja. Jeg kan godt lide kugler. og så virker det bare. Det er skide sjovt. Så holder du om dine kugler. Ja. Du kaster dem. Voldsomt. Det gør man. Og så så kører kuglerne om kap. Det er skide sjovt. Vi spiller det her i eftermiddags. Kuglerne om kap, ja. Ja. Michael er på Twitch. Ja, på Twitch. Du kan tale pænt, Michael. Ja, for ja, men det ikke, det nytter jo ikke noget, hvis alle de kugler jo. Nej, tak. Alle de marmorkugler. Nej, jeg skal prøve det, du. Det er fandme sjovt. Ikke sjovt. Kan du lige prøve at være med? Altså, du skal Nej, jeg så spiller noget andet. Så må det, du skal smide alt, hvad du har i hænderne. Nej. Det vil vi faktisk gerne have du fra, altså gør. Ja. Smid alt, hvad du har i dine hænder. Det er bedst, hvis du smider. Ja, altså du må gerne tabe, altså ligesom du taber ting ud af hænderne. Ja. Jeg ser bare chatten, eller jeg ser bare stream, jeg gider ikke at være med. Hvorfor er det, du ikke kan det? Altså hvad er det, du... Til virke. Hvad er det, du ikke kan få til at virke? Men så hvis du ikke kan få iPad'en til at virke, så gør det på computeren. Og nu sidder du... Jo, det gør. Du skal bare gøre nøjagtigt, hvad det er, vi siger, og vise din skærm, sådan, så vi kan se, om der er noget, der er galt. Jeg kan til fire nummer i ikke? Nå, ellers, hvad, Oscar, vi vil gerne hjælpe dig, men altså, jeg kan ikke. Du skal bare dele din skærm. Så er det, at måske der er nogen her, der kan hjælpe dig, og det er jeg ret sikker på, at der er nogen, der godt kan. Jeg går live nu. Ja, okay. Ja. Du kan se min skærm. Det er det, jeg er inde på. Ja. Og så er det, du skal minimere internettet. Er det den her? Ja, det er der, man minimerer, ja. Nej, det er maksimere. Minimere, ja. Du har så ikke delt din skærm, du har bare delt en internetside. Det er min skærm.
Det var det, jeg gjorde. Nej, nej, det var det nemlig ikke. Det var det et. To sekunder. Ja, det er svært, det. Nej. Hvad fanden, Lars? Er du også der? Er du også her? Det var godt, du kom. Du er manglet. Vi mangler dig. Du er manglet. Vi mangler dig og dine units. Place down your units. Det er også deres skærm. Ja, sådan. Nu kan jeg tale. Sådan, jeg skal lige putte min mic ind. Ja, det er din skærm. Ind i munden, ja. Det er din skærm. Så er det, du minimerer Discord. Nej, nu maksimerer du det. Det minimerer. Sådan der. Så højre klikker du ned på den linje i bunden. Den her. Ja. Og jobliste. Og flere oplysninger. Ydeevne. Ja, du har 8 GB RAM. Men det burde altså også være nok til at kunne åbne den hjemmeside der. Men hvad er det, der kører på computeren lige nu? Den kører fandme. Den tager jo næsten 50-60% ind i CPU. Wow, det var meget. Hvad er det, der tager det? Ja, hvad er det? Hvad har du kørende? Når du downloader. Prøv at lukke det der Avast. Hvad er det der røde logo? Hvad er det? Det der. Ja, hvad er det? Nå, det er internetside. Og du bruger CC browser, du skal sgu da bruge Google Chrome. Det gør det også. Prøv lige at åbne den. Det er CC browser. Husker for Søren der. Michael, vi skal altså tænke op, fordi at enemies, de har placeret mere. Se, nu skal du bare logge ind der. Du bruger ikke. Enemies har placeret flere monstre. Hvad er det, der er så meget virus på din computer, eller hvad? Ja, jeg tror det. Ja, der står altid min telefon, min... Din hvad? Prøv at sige det igen. Der står, at min computer er i fare. Hvorfor har du så ikke scannet den? Fordi... Han klikker bare jo, for helvede. Men også, når de... Antivirus er fare, jo, så skal man jo scanne. Ellers kommer der slemme mennesker ind på computeren, jo. 22 minutter. Din PC kan være i fare. Din PC ja. Kan have... Hvad er det? Klik på knappen for at scanne din PC. Nej, det skal du så ikke gøre. Nu gjorde du det. Luk det der ned. Jeg så ikke gøre. Luk det der ned. For helvede, Oscar. Undskyld, jeg bander. Sorry, stream. Ja, men du er ikke i stand til at have en computer, Oscar. Du får tabt, Oscar. Rolig, giv lige chance. Jeg sender dig en mail med en trojansk hest. Så skal du bare klikke på den. Wow. Oscar? Prøv at luk internettet. Luk internettet. Altså... Luk internettet. Nej, du skal ikke gå internettet. Du skal lukke din browser. Luk den der også. Det kunne seriøst godt... Luk C-Cleaner browser. Luk C-Cleaner browser. Ja, så går jeg ud af det stream. Luk C-Cleaner browser. Ikke Discord. Jeg tror, vi skal lave stream, hvor vi bare får... Okay. Lær os at komme. Oh my god. Har du glemt alt? Jeg lukker den nu. Så. Nu minimerer du det der. Minimere. Ja. Okay. Klik på pil op. Pil op? Ja, nede her nede i højre hjørne. Der er sådan en lille pil op. Nej, det er venstre hjørne. Du kan godt se en forskel på højre og venstre. Ja. Der. Ja. Så finder du den der lille Windows-skjold. Øverst højre hjørne der. Hvor mange virusprogrammer har du på din computer? Ikke nogen. Jo, det har du. 30 stykker. Jeg ved ikke, om jeg har virus. Han har det kan jeg så fortælle dig, du har. Nå. Men det var ikke godt. Hvad har du klikket på? Det ved jeg ikke. Nå, det ved du godt. Nej. Har du været inde på nogle fifi hjemmesider? Det er FIFA-porno. Husk, at vi stadigvæk er live, og jeg gerne har lyst til at være live en anden gang igen. Det er rigtigt. Jeg prøver bare at spørge, om han har været inde på en side, hvor... At Jeg ved, hvad jeg er inde på, Mikkel. Ja, prøv at luk det der ned. Vi skal finde ud af, hvor mange forskellige virusprogrammer der er på. Så trykker du pil op igen, ligesom før. Og så tager du musen hen over de der forskellige ting langsomt, så vi kan læse, hvad der står.
Det der, det er vast antivirus. Det er det, som du skal have. Det er det eneste, du skal beholde. Prøv at køre musen op og på næste. Så hvad er det der? Det ved jeg ikke. Højreklik, højreklik. Højreklik på den. Afslut. Så er der Bluetooth i den her. Ja, den skal du bare lade være. Den der skal du også slukke. Højreklik. Se, der er tre virusprogrammer. Det er jo allerede det, den er gal. Ikke tryk på noget. Kør musen ind over de andre, stille og roligt. Du skal fjerne det der. Kør musen ind over. Den der skal du heller ikke gøre noget ved. Heller ikke. Heller ikke, nej. Den der skal du heller ikke gøre noget ved. Den skal du heller ikke gøre noget ved. Den der skal næste. Heller ikke. Nej, nu sprang du en over. Er det det der? Ja, det er vast. Så skal vi ind og fjerne det andet. Så du går ned i start og trykker fjern. Klik over i start i venstre side. I helt over i venstre side startlogoet. Og skriv fjern. Skriv fjern. Fjern. Bare skriv. Tryk på tastaturet. F-J-E-R-N. Okay, fjern. Hvordan står man til? Er det? F-J-E-R-N. F-J-E-R-N. Cool. Tilføj eller fjern programmer. Så på listen der, der finder vi lige det der, vi så lige før. Så nu scroller du langsomt nedad. Længere ned, længere ned, længere ned, længere ned. Vi starter lige med at fjerne C-browser. C-cleaner browser. Væk med den. Så du har bare installeret noget uden at, at vide, hvad det er. Så bare fjern. Ja. Og så skal du lige følge den der guide. Har jeg nogle speksmåler, for eksempel? Der er nogle programmer, hvor man kan måle varmen og CPU-kraften. Det tager det sig ikke rigtig meget rart. Ja, afinstallere. Ja. Afinstallere. Ja. Og der er 17 minutter til. I skal huske at place. I skal ind og placere jeres units. Hov, vi kan faktisk starte. Vi kan starte early. Skal vi starte early? Jeg ved det ikke. To sekunder. Jeg vil lige have lov til at placere en til. Jeg mangler nemlig. Jeg er bare bange for de edderkopper det. Okay, vi kigger lige på det. Vi kigger videre. Vi skal gå nedad. Så kan du bare starte. Skal vi starte? Ja, vi starter. Ja, vi ser, hvad der sker. Jeg kan sagtens klare dem. Vi ser det. Vi kører. Vi kører. Øj, de blev tryllet frem. Hvad er det for noget? Det er det, jeg siger. Nej, det var alt det mor til venstre, der blev tryllet frem. Ja. Jeg tror ikke, vi klarer den. Jo, det er bare rotter. Det er rotter. Kom så. Der har vi boomen. Der har vi boomen. De kan ikke klare boomen i rotterne. Store æderkopper, de sagde, jeg var bange for dem. Jo. De bliver slagtet. Ja, okay, det er slut. Ja, vi vinder. Easy. Ja, sådan det er. Indeed. Godt. Grand random rewards. One random. Sune vinder. Sune vinder. Ja. Vi er ved dig lige om lidt, Oscar. Vi er ved dig lige om lidt. Don't you worry. Nå. Jamen, så kan vi gå op og tage en 2-stjernet, eller ned og tage en 3-stjernet. Hvad siger I? 2-stjernet, vil jeg sige. Jamen, der er jo spørgsmål, der er jo faktisk, der løber vi faktisk ind i 2 spørgsmålstegn. Okay. Og her, der kan vi jo, der vi skal have den her 4-stjernet, men der skal vi bare, der bruger vi bare hele, altid på at place. Hvad var det, vi, 2-stjernet, hvad, skal vi så ikke bare gå op og tage 2-stjernet? Jamen, det er, så møder vi to spørgsmålstegn. Det kan være alt. Ja. Det kan også være en 5-stjerne, for eksempel. Ja. Jamen, så lad os tage 3-stjerne. Så lad os gå. Vi tager 3-stjerne. Men så skal vi bare bruge alt tiden på at placere vores ting ned. Ja, lige præcis. Hvordan? Den tager vi. Ja. Og jeg starter med at sætte min tank der. Så kører vi. 29 minutter. Vi tager hele... Ej, det ved jeg ikke. Nu ser vi lige. Vi tager lige noget tid. Ja, hvad kan vi bruge? Lad os se, hvad har spørgsmål. Vi skal bruge en art. Vi skal bare bruge som archers. Yes. Ja, Oscar. Det der McFew. McAfee. Eller hvad fanden det hedder, ikke? Det kan vi også godt fjerne. Ja. Højreklik. Eller bare venstreklik og fjern. Og der stod jo alligevel, det var udløbet. Så det kan vi fjerne.
Er I andre ikke enige i det, når der er tre virusprogrammer på, så næsten kun? Nej. Hvorfor er det ikke, han bare kan bruge Windows? Men tryk der, og tryk på den anden. Nej, stop! Ej, hvor er du hurtig. Du er simpelthen for hurtig. Nej, nu dummer du dig. Lad være med at røre ved noget. Lad være med at røre ved noget. Lad være med at røre ved noget. Du skal jo ikke trykke så hurtigt, Oscar. Du skal... Nu har du ikke slettet det. Nu har du bare slettet programmet, og du har ikke slettet alle indstillingerne. Nej. Oscar. Ja. Nå, I siger bare til, når det er, at vi skal køre det der Marvel Games også, så kan vi gøre det også ved siden af. Der skal man bare være i chatten, der kan du også være med, Oscar. Skal vi sætte Marvel, skal vi tage et enkelt Marvel Game? Nej, der er ikke noget, der kommer til at du, fordi så længe jeg ikke kommer på Twitch, så... Du var jo på Twitch på den her computer. Nej. Ja, men det var inde på det der andet, jeg var på, det der andet net. Du skal da bare åbne Google Chrome. Ja, men der kom jeg ikke ind, der kunne jeg ikke komme ind, det er ikke cool. Men så må du bruge noget tid på at få det åbnet, dog. Jamen, kan man ikke se sin... Nej, du skal bruge din hjerne og huske. Ja. Yeah. Og så når det er, den siger, hvis du ikke kan huske det der, du skal taste ind, så skal du så have gendannet din konto. Med en kode og en e-mail og sådan lidt forskelligt, så må du jo... Kan jeg ikke bare lave en ny konto? Nej, fordi så kan du ikke huske den næste gang, du skal bruge den. Jo, for så skal jeg den med. Nej, ja, det sagde du også sidst. Nej, det gør jeg aldrig sagt. Det tror jeg nok, du har sagt. Altså, Oscar, i realiteten, jo, så kan du godt. Men... Ja. Nej, i starten, Michael, i starten. Men det ville da være dumt, ikke? Ja. Michael, i starten. Ja, hvad? Der havde jeg jo altid været logget ind på min computer, men... Så var det der skete med computer, så blev nu. Hvad skete der med din computer? Den blev nu stillet. Ja, men det er jo fordi du skal huske, du skal jo gerne huske din kode og så videre sådan. Og så skete alt så sådan. Nå, men skal vi tage imens vi laver det her viewer games, så kan I jo bare have streamen kørende, og så tager vi, skal vi så starte på sådan en Marvel der? Jamen, det kan vi da godt. Ja. Og så bare placere vores units. I får jo, hvis I har det åbent. Jeg skal nok holde lidt øje med det, Oscar. Nå, men skal vi tage en Grand Prix, eller skal vi bare tage en standard? Så skriver I Grand Prix. Jamen så, hvis der er nogen, der kommer ind, så kan de jo ikke join. Bare skriv udråbstegn vote, og så et tal for den, I gerne vil have. Hvor fanden er chatten? Og der blev votet på en 7 og 9, 19. Oh. Ja. Oscar, du siger lige til, når den kommer videre der. Jeg kan ikke have dig stående i stor skærm. Du skal bare lade den køre. Ja. Hvis der, den kommer garanteret op med noget, en eller anden boks om, vil du have lov til at ændre i filerne og sådan noget, så skal du bare lige... Ja. Der er ikke 666... forskellige baner, Simon. Der er 41. Så. Det er bare alle banerne. Så må det være 42. Næh, 42, du. Det svarer på lige, Søren. Ja. Den er det, men har du skrevet det rigtigt? Det tror jeg ikke, du har. For den har i hvert fald ikke registreret det. 21. Hvor er 21? Michael, nu står der noget, Michael. Ja, jeg kigger lige. Ja, bare tryk nej tak. Og så kan du genstarte senere. Og så fjerner du den næste McAfee. Ja. Har I votet? Den er app. Yep. Hvor er det så? Pludselig er fjern. Indeed. Der er 1, 2. To votes. En andet. Hvor gavlig er du, Michael? Sune, har du votet? Nej. Skal du være med, Sune? Place unit. Jeg husker at place your units. Jeg kan gøre det om 2 minutter. Har du stemt, Lauds? Jeg har stemt. Jeg stemte på 7. Ja. Nå, vi tager bare nummer 19, så. Der er en, der har stemt på nummer 19. Så skal I jo skrive,
udopstegn play i chatten. Så meget over dig, Søren. Ja, det kan godt være det. Udopstegn. Det er faktisk, at jeg gør. Sådan der, så mangler vi bare lige... Indighed. Så mangler vi bare lige... Hvad mangler vi? Vi mangler Sune, man! Ja. Ja. Sådan der, så... Sådan der. Er der andre, der har lyst til at være med, så kan de udopstegn join. Yes. Udopstegn join. Udopstegn? Ja, og der kan du også godt være med, X-Driver. Det er bare at have chatten åben, så skriv udopstegn. Jeg kan da ikke spille bilspil samtidig med at sidde og skrive til jer. Jo, på telefon sagtens. Du har venstre hånd keyboard, højre hånd telefon. Ja, ja, har du du har der. Han har lavet mange andre ting end det. Altså. Den ene øje, den ene af en øje kan du spille bilspil, den anden øje kan du bruge. Ikke lade sig spille ad gang. Man har også to hjerner jo, så kan en fokusere på den anden, og den kan fokusere på det ene. Og forresten, Lauris, tak for alle de der, du har doneret. Hvorfor noget? Ja, du har doneret nogle bits, og det er jo penge. Tak. Han doneret Christian Bits. Ej, det kan godt, Mikael. Det skal du bare se faglæder tilbage. Copyright strike. Ja. Det er godt. Jeg er lige glad. Det er farligt. Det er meget farligt. Indeed. Ja. Jeg lever livet farligt. Man kan lige pludselig få en Sune på sig. Ja, men det er ikke det værste, jeg kan få på mig. Sune falder over dig, og du dør. Desværre er du ude af Hunger Games. Ja, det spillede vi også tidligere. Det var nej, det skulle du have været med til X-Drive også. Vi lavede Hunger Games tidligere. Ja. Sådan med vores... Ja, det var fandme sjovt. Nå. Så får du navnene ind og billederne ind, og så er sådan en computergeneration, hvordan Hunger Games kommer til at udspille sig. Ja. Og i en af runderne, der var sådan, der var ikke nogen, der dræbte hinanden. Alle faldt bare over en sten. Og døde. Knippe, ja. Ja. Det var sådan... Der var ikke nogen, der... Ej, altså... Det er spændende. Så midten, så, hvem vinder? Du skal zoome mere ind. Ja, jeg kommer sgu først ind der. Jeg kommer først ud der og skarpt efterfulgt af... Laurits, Simon, Sune og Søren. Boost! Nå, det er en airport, vi er i. Laurits har valgt den lange vej herover til venstre, og vi andre kører her til højre. Ja. Laurits, du skulle have taget en anden en, du. Nej, det er vej, der er bedre, mand. Gæld, hvad der sker, når vi kommer. Så slipper jeg for jer. Det er bedste. Kig på, at han tager sin helt egen. Ej, ja, vi kommer ud til flyene. De jeg er på anden pladsen lige nu, jo. Er du? Ja. Fordi jeg booster! Pas på, om jeg skriver det for mange gange, så du får time out i chatten. Husk at place your units. Om 2 minutter kan vi place units. Det er spændende her. Det ligger tæt, Og vi kører ud der, så... Ej, du ramte lige vognen der. Nej, hvor du hurtig, Laurits. Hvad skriver du? I andre skal også skrive boost. Boost, skriv boost, skriv boost. Det virker. Skriv yes. Boost for helvede. Nej, Laurits, du snyder, mand. Jeg snyder ikke, jeg er bare den bedste. Jeg snyder, mand. Spiller mand, vil sige mig med det samme. Ej, hvor han snød. Hvor han snød. Ej, du skrev det så mange... Ej, du har skrevet det mange gange, Simon. Og vi kommer ind her. Nummer 1. Cake Boss. 7-7-7. Der er ingen tvivl om, hvem der vinder det. Nummer 2, det er mig. Og det er ikke mig mere nu. Nu er det Simon, der er nummer 2. Indeed. Hvad er det, der sker her? Hvor er det, vi triller baglæns? Et spørgsmål. Var det en dum vej, jeg tog? Nej, det var ikke en dum vej. Det var ikke dum. Men der er noget med skyerne her, der gør et eller andet. De blæser baglæns. Det er fordi, jeg er boosterboard. Og Sune kommer ind som... Eller hvad det hedder, Søren kommer ind der som nummer... Satan, så lyder jeg lige der. Ej, og jeg kommer sidst. Nå, jeg kom sidst. Sådan er det. Sådan der. Hvor langt er vi nået med at afinstallere, Oscar? Kickboss 777, du vinder. Yes, booster på øjeblikken. Vi nåede rigtig langt. Han snyder rigtigt, du. Jeg er så god, at man næsten tror, at jeg snyder.
Okay, man kan place unit. Place unit. Place your units. Boom, boom, boom. Place your units. But I must wait. Og udråbstegn play for at joine ind i det andet. Udråbstegn play. Jeg tror jeg prøver at skrive play. Det kan. Udråbstegn play. 5. Jeg ved ikke. Så skal jeg play 4. Løb P4. Nej, men man skal lige være en lille smule lavere, altså. Hvem er det jo? Ja. Det var 20. Jeg ved ikke, hvad det er, det er, hvad det betyder, hvad det gør. Hvem har vi med? Vi har Simon, Sune og mig. Søren, skal du være med? Ja, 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 jamen jeg sidder jo fandme... Hvis du ikke sidder på tredjede, kan du jo godt bruge dine fingre til at taste på dit tastatur. Ja, du, hvis du ikke bruger din lillefinger, hvis du ikke bruger din lillefinger. Nej. Udråbstegn. Udråbstegn, hvad det hedder. Play. Hvis I vil være med. Jeg starter countdown på 30 sekunder, så kan vi jo se, om der er nogen, der når det inden. 30 sekunder. 30 sekunder. Ja. Ja, det er lige en time. Og så kan folk bare både komme ind i år. Ja, ja. Du er blevet Bornholmer, Sune. Han er blevet Bornholmer. Det er helt vildt. Så vil det være. Ja, ja. Så, 10 sekunder. Øj, hvor skal jeg skrive? Baust. Jeg tror ikke, det nytter noget i starten, når vi falder ned her. Nej, det er nok det. Så fortsæt. Nu er det spændende. Nu kigger vi. Hvem kommer først ud hernede i bunden? Oj! Det var mig. Jeg røg direkte ned der. Nej. Admin hacks, det der. Ja, det tror jeg også. Hun kan da lige downloade en data. Men alt kan ske herovre, så vi kan I huske det? Hvis de, hvis de kører ned og kører op, og vi bliver skudt ud. Så alt kan ske her. Åh ja. Uff. Så. Hvor op. Øj, nej. Åh. Opa. Mikael, goodbye. Ja. Hej. Så. Åh nej. Yes. Oh yeah. Yeah. Boost. Så vi kan boost. Ej, det var her man, det her man ryger ud over, kan I huske det? Var der, var der en eneste af os, der joinede her? Der var ikke en eneste af os, der vandt sidst, var det det? Nej. du vandt der sidst, var det ikke der, hvor du støttede ind i de der ting, der gik i stykker? Jeg ved ikke, om det er den her. Nej, det er det ikke. Nå, nu, hvis det er, man nu har Larøj Stette nede med boostet. Indeed. Så han er meget foran vores andre. Boost. Og Sune kommer nummer to. Og nu er det nu, I skal skrive boost, hvis I skal skrive boost. Så kører det derudaf. 15 minutter og 38 sekunder til, at vi skal kæmpe. Men anden husk at place units i stream range. Så du kan placere units. Ja, ja. Ej, og Lauris, du røg lige ned i hullet der. Jeg kan ikke se noget. Jeg er stadig i live. Ja, vi rammer. Jeg tror, vi alle sammen er med videre her. Ui, jeg kører hurtigt. Nej. Man kan også køre for hurtigt, når man ryger over kanten. Den er meget, meget tæt mellem Sune og Lauris. Ui. Nej, jeg kom på en 4. plads. Der virkede så Lauris' boost. Er du sindssyg, mand? Ej, noget simpelthen sidst, eller hvad? Ja. Søren er simpelthen på en sidste plads i dag. Jeg tænker det nu. Det er nu, du skal skrive boost, Søren. Hvis det virker, altså. Jamen, jeg synes, sætter nemlig, at det virker bare. For... Lauris har... Det virkede for Lauris, så lige pludselig så kørte den bare hurtigere. Tjøj! Er du heller ind på mig, Søren? Ja. Kan vi lige få bagtroppen, Mikael? I be coming for you. Han er heldig på bagtroppen. Ja. Han ser lige, hvordan de andre, de... Men nu kan alt ske, kan I huske det næste sted her? Hvis man rammer de røde der. Men jeg kommer foran dig nu.
Åh oh, nej, Sune. Hvad? Så er der. Du var tæt på at ramme den røde, ja. Der ramte Sune den røde. Nej, der rammer den røde nu. Ui! Nej, jeg døde. Jeg røg ud. Hvad? Jeg røg ud. Boost. Det var meget lige, ellers så røg jeg med ud over. Nej, jeg er død. Nej, jeg er død. Ej, hvor irriterende. Ej, og Lawrence slutter der. Og her kommer Søren. Søren, det sidste stykke hen over broen der, der er ikke nogen beskyttelse på, så der skal man bare køre lige. Kom først, Søren. Ej, nej. Jo. Okay. Ja, okay. Du må se det. Ja. Oh, ja. Okay, man, anden plads, sådan. Ja. De to, der overlevede. Husk at passere units. Yes. Ja. Yes. Jeg har et minut endnu. Der er en del, faktisk. Hvis det er, skal vi ikke sætte... I stedet for kun én på, skal vi ikke bare sætte en hel masse på? Og sætter 10 på? Ja. Nå, jeg har sat 5 ind, så kan I stemme om de sidste 5. For hvad? Baner. Så det er skråstreg vote, og så er det nummer. Skal vi lige... Er det ikke bare sådan her? Nej, undskyld, udrupstegn vote. Lad os lige se over til units. Hvordan går det her? Det går ja, det går fint. Koster. Jeg kan se Laurits og Joe, Infinity og... Joe? Hvad står der? Howard Joe? Der. Ja? Joe Mama. Mit Joe Mama. Kører vi der? Da-da! Hvad ser jeg på? Brr! Sådan der, vi lader den køre lidt endnu. Vi skifter over til Marble igen. Ja. Og der er stemt på The Paperclip også. Er der nogen, der stemmer på noget andet? Jeg har stemt på nummer 26. The Factory. Ja. Hvorfor er det, den ikke vælger at være... Nå, okay, jeg skal trykke use votes. Ja, okay. Bare vote. Hvis I gerne vil vote. Hvad mangler vi? Vi har 6, så vi mangler... Vi mangler 4. Ja, vi mangler 4. Ruin. Hvordan går det med at omvinstallere, Oscar? Det går rigtig godt. Det er nummer... Hvor langt er vi nået? Nummer 30. Altså... Ikke så mye langt. Jeg kigger lige. Okay, så skal vi finde den der... I voter lige lidt endnu. Vi mangler lige et par stykker. Kør til den op på toppen, Oscar. Og kør langsomt ned. Nu har vi Avast. Musik lige når den er almindelig der, den er på. Bare kør længere ned, stille og roligt. Lige præcis sådan der. Den har valgt ind. Vi skal bare vælge noget andet. Når der er 10 minutter tilbage til kampen, så place your units. Hvorfor skal de andre vælge noget andet, Sune? Fordi at det er for 5. Og så... Han har valgt for 1 til 5. Dem har han allerede valgt. Ja. Jamen, 1 til 5. Ja, hvis man voter på dem, dem har jeg allerede valgt ind i standard. På den måde. Så er jo lidt dumt at stemme på noget, der allerede er blevet droppet ind. Rigtig hun. Netop. Sagde fiskeren. Feriemann. Er du en feriemann? Er du en feriemann? Ja. 9 minutter og 30 sekunder. Place your units. Yeah. Er der blevet votet? Der er stadigvæk ikke blevet votet. Nu sætter jeg bare noget ind. Okay, lad... Hvor gammel er du, Michael? Er der det?
spurgte bare, om der var din alder. Sådan der. Nu har jeg valgt 10. Okay. Er I klar? Yep. We are ready. Okay, let's go. Come on! Place. Der var en, der placed en epic punk archer. Det er sgu da meget godt. Nå, 10 baner bliver vi kørt her i epic. Det er ikke godt, men sådan er det. Så det er udropstegn play. I chatten, udropstegn play. Og vi kigger. Jeg skal lige noget, så jeg tror lige for lyden. Ja. Jeg kommer lidt døv. Ja. Indeed. Det siger det jo. Nu kan vi så se alt, hvad han skal, hvad han laver jo. Ja, hvad laver? Fordi han har ikke stoppet sin stream, så hvis det nu er, at han ser porn, så kan vi, han har glemt det. Han skal, han sagde, han lige skal noget, han skal se en, der streamer FIFA. Ja. Så jeg slukker lige, jeg gider ikke. Jeg har svært ved at skulle hjælpe en, der... Jeg bliver nødt til at se den her stream nu, Michael. Ja. Nej, Winter Light! Jeg bliver nødt til at se den her stream. Jeg bliver nødt til at se den her... Jeg bliver nødt til at se Oscar måske til på. Ja. Jeg bliver nødt til at se den her stream. Så. Vi er stadigvæk live. Ja. Ja. Altså, jeg ville blive ked af at blive IP-bandet, fordi at der er nogen af jer, der bare synes, det er sjovt og... Nå, men jeg troede ikke, at man kunne se det på stream. Nej, man kan høre det! Nå, på det måde, okay. Sorry. Nå, Simon, Laurits, jeg, en der hedder Winterlight, og Sune og Simon. Lad os køre en countdown på 60 sekunder. Og så dem som der. Når også tryk ud op til time play. Hvis der er nogen der gør det. Ja, det er godt. Place unit. Ja, place your units. Lad os kigge en gang. Hvordan det ser ud derovre, der er 6 minutter til. 6 minutter. What? Og jeg kan se, at... Ja, Laurits kom lige med der. Og hvorfor sætter jeg... Alle? What? Jeg skal ikke mene, at sætte den der. Nej, nej, det går nok. Vi kører lige tilbage til Damn Marmor. It. Damn it! 23 sekunder, så kører lige, så kører... Så kører vi. Så kører Lis. Mm. Lille Lis. Jeg kører min... Kommer min skal jeg få noget, hvordan vi får skiftet vores marbles? Mhm. Og der er en, der har allerede skiftet sin. Ja, ja. Ej. Sådan, det er Søren og... Boom. Uff, så kører I. Boost! Boost! Boost, imens vi kan boost. Så er den der. Vi lader den lige være lidt herop. 5 minutter og 42 sekunder til, at vi... hvorfor kan man ikke se dem der? Nå, ja okay. Jeg fik bare trykket forkert. Jeg ligger nummer 1. Hvad fanden? Lad være overhævet mod Søren. Nej. Ja. Jeg er ikke sejt, du. Jeg vil køre sådan en boost på langsiden der. Kan jeg ikke det? Jo. Du kan få lov til at boost. Og det gør jeg... Vægtsugne. Næsten lige præcis gå vægtsugne. Nu. Nej. Der skal den være. Fire minutter og 40 sekunder til battle. Og jeg tror, vi kommer til at battle, mens det her det kører. Ja. Vi skal køre 10 runder her. Boost!
MS, vi skal boost. Ja, det gælder om at booste der på langsiden der, hvis man kan booste. Ja. Hvis så får jeg, så prøver jeg lige en healer ind. Yes. Det er underligt, at jeg kun kan sætte en ind, men sådan er det jo bare. Det synes jeg godt, de kunne lave om. Yeah. Jeg kan sige så meget forresten, jeg er jo med i deres ja, det der Stream Raiders halløj. Og de har faktisk, de arbejder på noget, som det hedder, kommer til at hedde Stream Pirates, som er egentlig samme koncept, bare med pirater. Og det glæder jeg mig meget til. Jeg er en med pirater, ja. Så i stedet for det her middelalder ting, så bliver det pirater. Altså, der er allerede en kanon, hvis det er det. Ja, det er sådan rigtig pirater, hvor du kan med skibe, og jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at fungere nu. Men det kommer i hvert fald til at virke. Det havde vi nok ikke regnet med, hva? Hey, Ossi, Ossi, 1, 2, 3, 4, tryk et follow. Så fandt du alligevel herinde, Ossi. Det var sgu da godt. han har lavet en ny bror. Jeg er sikker på, at han har lavet en ny bror. Ja, sikker. Ja. På Discord, der er han stadig mute. Jeg ved ikke, hvad han laver. Laurits. Jeg tror altså kun, jeg ved ikke om man kan gøre det én gang måske, hvis man kan gøre det i det hele taget, så jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Pas på med at booste for meget, så I ikke får... At I bliver boostet ud? I bliver boostet? Boostet? Jamen det er mit liv nu, Michael, det er bare at skrive boost. Det er... Det er ordentligt. Det er hans life. Hans life. Nå, det er, hvor mange laps har vi kørt? Hvor mange laps har vi kørt? 7-8 stykker. Ja, det er 7, og vi er ved at nå til... Lad os lige kigge herover. Der er 2 minutter til, at vi skal kæmpe, nemlig. Så lad os lige se. Jeg har 20 sekunder, skal jeg place noget. Der står battle starting soon. Yes. Nå, så er jeg tilbage. Hvad skal I have af en ting? Jeg kan godt lide at sætte noget ind. Du fandt ud af det, Oscar. Hvorfor noget? Jeg kunne se, at du trykkede follow. Hvad skal I have? Jeg fandt ud af det. Jeg har fået min account nu. Ja, det er sgu godt. Michael. Det er godt, Oscar. Så kan du også være med nu. Kan du ikke det? Jo, jeg skal lige ind på stream. Jeg skal lige ind på din stream. Hvad siger du? Hvad for en unit skal du have? Noget bestemt? Det bestemmer du. Der er ikke så lang tid til. Der er under 1 minut tilbage. 22 sekunder. Hvis du er, så kan du altid kigge på... Der færre herovre med os. Jeg har en Paladine. Ja. Det er inde på det stream, vi kan. Ja. Nu kører vi den 10. runde. Er du med nu, Oscar? Lad os se her. Hvem ligger... Nej. Det er Søren, der ligger nummer 1 her. Jeg er ikke med. Jeg er ikke sådan, der er rigtig med. Søren ligger nummer 1. Han kan også have ligget nummer 2. Altså vi er lige i gang med noget. Lige om lidt, så kan jeg hjælpe dig. Søren, det er Sune, Simon, Cakeboss og mig og Winterlight. Vi er sidst. Yeah. Sådan det er. Og vinderen er Søren. For Søren. Yes, min første 4.-plads, det er at spille her. Vi klikker lige over til Stream Raiders her, fordi at det er ved at være. Der skal battles om 17 sekunder. Jeg kan ikke placere mere, så du må bare trykke start. Ja, vi venter lige. Ja. Yeah. Okay, det er lidt forvirrende, Oscar. Vi har gang i 2 ting. Vi har gang i Stream Raiders og Marbles on Stream. Men nu er det lige Stream Raiders. Så er vi klar til at køre. Vi kører. Ja. Yeah. We are ready to battle. Vi streamer bagud. Warriors, die for me. Yes, kill. Let's get over here, let's see. Ja, jeg døde. Yes. Jeg døde, så. Ja. Yeah.
Det var så dejligt. Cakeboss, du har fået to. Jeg har stadig nogle liv. Jeg har stadig nogle liv. Ja. Hvad har været? Så jeg trykker bare random der, at Ja. Ja, så er det brunade. Ja. Hvad er på? Brunade. Med silver chest, du. Oh, jeg har også fået. Ja. Nu er vi simpelthen nået til en 4-stjernet. Det kræver at vi bruger nogle boost. Og det kræver, at vi bruger alt, hvad vi har, tror jeg. Ja. Og det er en 4-stjernet herinde også, men det er sådan en af de kister der også, så ja. Det er, jeg tror, det bliver en hård kamp. Ja, men når tingene er hårde. Kigger vi lige på. Vi ser very hard. Jeg sætter altså en healer som min main eller en paladin. Hvad skal jeg tage? En stor healer. Nu har jeg sgu kommet til at vælge ham der. Nå. Jeg ved ikke lige hvad det er. Ja, nu er det bare sådan der. Så kan I blæse. Og der er 30 minutter til. Hvis der er mekanik, ikke også? Ja. Næste gang så skal du gøre det, at du lige tager den, der har flest levels. Ja. Næste gang. Vi kører videre over i Marbles. Så skal I, har du chatten åben, Oscar? Ja. Så skriver du i chatten, udråbstegn, play. Ligesom de andre, der gør lige om lidt. Ja, sådan her. Udråbstegn, play. Sådan der. Ja, udråbstegn, skal det lige. Jeg har lige besiddet en stor tank, forresten. Ja. Udråbstegn, play. My powerful tank will assist you. Get ready to die. Så er den der også. Kan nu du med? Og tak for bits igen, Laurits. Hvor mange bits har du med? Hvordan er det så? En bit. Og brush. Tak for 8 øre. Tak for 8 øre. Hvordan er det, Mikael? Du er med nu. Nu har du en kugle inde i spillet. Ja, men du har jo 2 øre forvejen, jo. Du skulle nødig gå ind og få flere. Og Danny skriver kage. Altså udropstegn, ikke udropstegn kage, men udropstegn play. Udropstegn boost. Jeg ved ikke om der er noget boost på den her igen, som jeg siger. Jeg gør det alligevel, ja. Men når du... Er der nogen, der ser boost? Jeg kan teste det. Ind under loading screen, der kan I jo se, hvad for nogle baner, hvor man kan skrive de forskellige ting. Hvis jeg begynder at fuse afsted som en af en Sonic missil, så ved I, at der er boost på. Sonic Power! Hvem har vi med? Vi mangler Søren, hvis han skal være med. Jamen jeg kommer, jeg tager den der. Og vi har... Vi ser... Skal vi count ned for med 60 sekunder, og så kan folk bare join? Ja. Sådan der. Så counter den ned der. Så kører vi. Mm-hmm. Se den lille grønne frø danse. Hvad er det for en frø, du kigger på? Ja, kan du ikke se frøen? Mikael? No. Mikael? Ja, Oscar? Hvad? Jeg er med på streamcatcher nu. Det er Stream Raiders. Stream Raiders, ja. Det er på nu. Er du med der nu? Ja. Okay, har du... Hvad hedder du der så? Så skal du join det der. Nå, men nu skal jeg lige... Nu kører vi cooler, dog. Så kører coolerne. Så er det spændende. Nå, kører de. Boost! Hvad skal nu? Hvad sker der? Hvem falder først ned? Nej, hætter. Ja! Okay, Oscar. Nå. Yes, første plads til mig. Nu kommer Oscar. Ja, han falder bare direkte igennem, mand. Den lille tynde kugle, han har der. Jeg tror, jeg får godt. Vi skal også op igen. Ui! Og Oscar er ude. Jeg følger lige efter. Jeg følger lige røven af ham. Oscar og mig. Nej, jeg glider for hurtigt op.
Øj, jeg hader den her. Nå, Oscar er død. Er død. Sune er død. Ui. Laurits er død. Du er så den første. Han er forladt. Ja. Ja, det er jo bare tilfældigt. Der er jo ikke nogen, der kan styre det. Hej, jeg ruller andet. Bye. Simon bye. Er død. Nej. Hvad? Simon is dead. Åh. Åh, nej, jeg døde der. Hvad sker der her, mand? Hvad sker der her? Mikael, held og lykke. Ja. Sune, han kører lige igennem. Eller hvad det hedder, undskyld, Søren. Mikael, du blev... Åh, Mikael, det ligger godt, det der. Ja. Yes, du er ude. Hvis du har en gud, Søren, så må du nok hellere bede. Hvis jeg har en hvad? Hvis du har en gud, så må du nok... Hvis du har en gud, må du nok hellere begynde at bede. Sammen med Mikael. Og så Mikael! Jeg beder Fern, som det boost, bedste, jeg har lært. Boost! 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 Jeg kan boost. Ikke skrive, jeg kan ikke skrive! Jeg vinder den her uden boost. Og så er det bare. Indtil du falder ud. Jeg har boostet! Jeg skal ikke booste noget som helst lige nu, fordi jeg skal bare... Jeg tror dig. Jeg skal bare... Jeg tror dig. Nu kommer det, Søren. Vi overlever ikke det her. Jo da. Ej! Hvordan? Øj. Bare tænk på, hvad jeg gjorde. Oh. Så, den der, den er syg. Den bliver, man bliver bare skudt op i luften. Han sniger sig igennem det. Bare gør det samme, som jeg gjorde. Jeg fløj bare over det hele. Er det bumsk? Ej, hvor ærgerlig. Adios! Adios, Michael. Hvor ærgerlig. Ej, tillykke, Søren. Hvor kæft, hvor er jeg god. Adios, Johnny! Husk, at I kan placere os... Ja, du er med der, Oscar. Så gælder det om, men du har nok luret det, man kan placere nogle ting. Og nu har du placeret sådan en bueskytte. Jeg har været før, Michael. Ja, du har. Ja, okay. Godt, ja. Godt. Dengang vi spillede på skolen, kan du huske det? Ja. Åh ja, det kan jeg også godt huske. Ja, hvor vi... Så Vi rundt hos alle andre og satte hvor vi os alle var inde. Ja. Vi kører videre her. Så prøv at kigge på loading screen, så står der, hvad man nogle gange, hvad man kan. Okay, det er sådan en map her, hvor vi skal køre rundt, og vi kører 10 baner. Udråbstegn, play, mellemrum, en emoji, eller et tal. Eller Bob Rush. Yes. Okay, sygt nok, du smider koder, hva'? Okay, boss, du kommer til at vinde den her. 100%. Jitter! Cheater, som Sune siger. Ja, jeg er bare så god, at man tror, at jeg er cheater. Play, og så et navn, cheater. Eller hvad du har lyst til. Udrupstegn, jeg er god til at cheat. Alt for god til det. Jeg skal bare play. Udrupstegn play. Jeg ligger. Det er fint. Hvad mangler vi? Gæt, hvad vi mangler. Det er Søren. Vi tæller ned for 60, og så udopstegn play. Udopstegn play. 69. Skulle vi ikke alle sammen tælle ned? Nej, du kan bare kigge på skærmen, så står det der, du. Ja. Jeg troede, vi skulle tælle sammen. Nej. Det kunne være hyggeligt. Der blev du ned en bit. Er det dig igen, Lars? Indeed. Tak for de 80 øre. Tak. Tak. Ja, tak for det. Du kan godt. Du kan også godt få 100 øre, men du har jo to. Ja. En hver bit er en god bit. Jeg slukker min kamera igen. Eller skal jeg sidde her på hjørnet, eller hvad? Ej. Nej, det er det ikke. Jeg kan godt sidde her på hjørnet. Ja, det kan du også. Hvis du kan være en af kommentatorerne, og der sidder oppe i pladserne, det kunne faktisk meget fedt. Vi kan stadig lande gamen i det akvarie. Nej, det er sådan, jeg har programmeret lyset. Ja, der bare puttet neonlys ned i det. Så kan man jeg har programmeret lyset til, at det lyner. Nå, vi kører! Åh, hvorfor er det, de starter med at smadre ude i siden? Woo! Jeg
tror, min går langsomt. Mika, man kan ikke se listen. Man kan ikke se listen, nej, det kan man ikke. 2 sekunder. Ja, de store hus står i vejen. Ja, 2 sekunder. De store hus står i vejen, du. Herovre måske. Kan jeg så flytte din nøl? Sådan der. Er bedre derovre? Ja, yes, lige præcis der i midten. Nej, lige under listen. Ja, ja. Mika, lige under listen. Lige under hvad? Listen? Jamen, ja. Hvad nu, hvis der kommer mere mens 7? Det er selvfølgelig rent. Yes, prøv at se pladsen. Og Sjoj fører. Nej. Det er tæt mellem Laurits. Og her kan du skrive også. Du kan skrive udopstegn boost. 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 Det er jeg næsten sikker på man kan. Og nu har jeg lige skrevet det. Boost. Hvad? Boost. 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 Som en faktisk kun det booster. Skal vi lige se hvordan det ser ud herovre. Vi har nogle units placed, så det er skide godt, og det er jo en 4-stjernet boss, kan I huske. Mm-hmm. Så det er bare med at få placeret alt. Er det en 4-stjernet boss? Ja, eller var det en 5-stjernet, det kan jeg ikke huske. Opa! Ej, jeg ligger anden sidst. Jeg hører sgu da for første gang. Jeg ligger anden sidst. Sig mig, er jeg kommet længere ned her på stolen? Er du blevet lidt lav? Den er det, når du kommenterer din egen stol her. Det er nummer 3. Ja. Er du nu, du ligger der så nummer 1, Oscar? Ligger nummer 1? Ja. Eller nummer 2? Ah, jeg skulle meget gerne ligge nummer 1. Se de små kugler, hvor de kører rundt. Nej, hvor kører de kugler meget rundt. Er det ikke sjovt? Prøv lige at forestille jer, hvis der var mere end 7 med. Det kunne være fedt. Husk at placere jeres kaptajn. Yes. Det har jeg prøvet. Det er faktisk, disse faktisk meget sjovt. Der er 13 units, der er placed. Hvis jeg skulle prøve noget, så vil jeg gerne prøve at lave sådan noget som det der. Det har jeg bare ikke kunne finde ud af, hvordan man fandt ud af at lave. Hvad du gerne vil lave? Det som vi laver nu? Nej, altså prøv at lave en bane, det der. Nå, lave banerne? Ja, jamen, nu... Vi startede, mens vi spillede det der, der lavede jeg baner. Der lavede jeg lige en enkelt bane. Ja. Fuck, det er tæt. Så skal vi bare lige finde ud af, hvordan vi får den ind. Sune, han ligger rigtig meget sidst. Ja. Men så ved han, hvordan det er at være mig nu. Det er til lidt meget Sune. Det er dig og Søren, der ligger hvor meget, Søren, meget forrest. Hey Daniel, er du kommet igen? Ja. Du kan nok først... Vi spiller også Stream Raiders ved siden af, hvis du kan huske det. Stream Raiders? Ja, hvis du kigger på streamen, så kan I se, kan du se. Det her, hvor vi placerer units. Hvor mange laps kører man? Er det 10 laps? Vi kører 10, har jeg sat den til. Så kører man faktisk 11. Men Ej, du kører til en set 10, for du kører ikke en runde 0. Jamen, det er rigtigt. Men den kommer over 10. Men vi kører også Scream Raiders ved siden af. Ja. Boost. Kom nu. Og hvordan gør man så det? Der skal du bruge din Twitch account, og så skal du skrive, hvad det hedder, streamraiders.com/, hvad der står, nu skal jeg lige kigge, jeg kan ikke se det. streamraiders.com/t/, og så M69 Hansen. Så jeg skal bruge min Twitch account, den jeg teknisk set, jeg har jo så appen. Ja. Til Twitch, ikke også? Men så skal du bare bruge dit Twitch login. Når du så skal... For ellers så kan Twitch ikke genkende din... Hvem det er, der placer... Hvem der sætter de der... Jeg tror altså, vi har gjort det før, Daniel. Det er længe siden. Men jeg tror nemlig, I gjorde det, hvor at... På daværende tidspunkt nåede jeg kun lige ind for at sige hej, og så var I videre. Nå, okay. Så det er derfor. Ja. Okay. Det var forgivet, du pust. Hvordan gjorde du... Hvem? Nu, det er nu, man skal skrive boost, hvis man skal skrive boost.
tror jeg. Prøv at se, hvor langsom I er, mand. Langt bagud. Ja. Så gå væk. Nope, du kan gå væk, mand. Så er det ikke, mand. Åh, det er meget tæt, meget så. Hvad tager jeg os? Ja, jeg synes, du kører rimelig meget ind i i væggene her. Indeed. Ja, du skal jo prøve at se, hvis man havde 100. Ja, den er det der. Den ligger tæt her. Den ligger tæt. Ja, du mister den, Oscar. Du mister den. Mister jeg den? Ja. Gør det? Ja, det gør du. Mibip! Miu! Åh! Oh. 2-1 Opa! Der ser han der, så køstig. Og så kommer Sunni som rosinen i pølseanden. Sig mig, Winterlight, er det Patrick? Ej. Jeg tror, det er. Nå. Vi kører videre. Husk at place your units. Place your units! Så tillykke med sejren, Søren. Tillykke med sejren, Søren. Daniel, er du med i næste runde i Marbles? Of course. Indeed. Hit C2. Åh, det er simpelthen okay. Det er simpelthen sådan en her igen. Den er i gang med at komme ind nu, så... Find ud af, hvad jeg gør på Steam Raiders også. Steam Raiders på den ene skærm, og så... ja, ja. Og Marbles på den anden. Udopstegn... Play. Udopstegn play. Udopstegn... Bob Rush. Udopstegn play Bob Rush. What did you and your Bob Rush? Ja, det er cool. Og hvis jeg sådan spammer Bob Rush 500 gange i en chat? Oh god, no. Bob Rush takeover. Bob Rush has awakened. Nå, hej. Rasmus er også her. Indeed. Har helt glemt, at jeg var med på den her Discord-server. Går det ellers godt? Ja, det gør jeg så. Ja, det gør jeg så. No. Yes. Nå, Winterlight. Hvis du skal være med, så er det ved at være at skrive play. Oh shit, jeg har skrevet boost mange gange, mand. Boost! Hvor is this? Jeg skal have noget lys, ellers så falder jeg i søvn. Sådan der. Jeg starter countdown på 60 sekunder. Yes. Så kigger vi lige til vores units herovre. Det ser godt ud. The unit Ja. Det bliver spændende det her. Ja. 40 sekunder til vi kører med Marbles. Jeg skal nok skifte lige om lidt. Nu skal han lige have skrevet det rigtigt her, Daniel. Har I set den lille grønne frø danser? Åh ja, den er Pepe. Ja. Eller Pepe. Jeg har ikke opdateret til at se min lille fucking. Hvad er den frø, Michael? Det er den lille grønne frø. Det er Pepe. Eller Pepe. Eller Pepe. Så starter vi. Vi skifter der. 5 sekunder, 4. Og go. Hvorfor er det, at nogle af marblesene bare kørt direkte ind i væggen? Det ved jeg faktisk ikke, fordi nogle de splitter op. Nogle af dem kører den ene retning, nogle kører den anden retning. Det er sådan lidt, hvorfor er det, der gør det? Jeg har en god start. Men det er nok for at gøre det så tilfældigt som overhovedet muligt. Jeg får en god start. Jeg har også regnet banen ud. Banerne. Ja. Det er jo tydeligere, at du kommer ind i loopet. Det er jo bedre for dig. Altså, hvis du kommer helt ind ved, hvor du drejer skarpest for at komme rundt i hjørnet. Ja. Så får du faktisk en boost i enden, for du kører så langt ud til siden. Når du, skal køre ud, så får du et boost. Derfor du ikke behøver at booste på de maps der.
Altså derfor den bliver holdt så random. Ja. Sun, du er bedst igen. Ja. Og det er på en solid førsteplads. Uff. Holy moly. Ja, ja. Det er spændende. Mhm. Hvem der vinder. Det er interessant at se. Det gør jeg så. Opa. Nå, hvor lang tid har vi tilbage på den anden, skal jeg lige finde ud af. Der er 10 minutter tilbage af den anden. Jeps, jeg har også placeret min unit. Jeg har 1 minut og 15 sekunder. Jep. Også lige et enkelt minut. Hvor ligger jeg henne? Jeg ligger på en 4. plads. Yeah, boy. Jeg kommer ned på en 6. Hvad sker der? Kigger væk, yes, og står på en 6. Ja, man kigger lige væk lidt, og så... Lægger jeg første? Nå, okay. Oh, hello there, cake boss. Lige om. Good evening. Good evening. Yes. Oh, hello there, Oscar. Mr. Anderson. Hvad fanden? I have respected you. Hvad sagde den ligge sidst? Hvad fanden er det for noget pis? Okay, jeg gider du at lade, være? Med boost? Jeg booster ikke. Jeg kører bare racet. gider du at lade være? Nej, det skal være det for. Nej. Hvad skete der, boost? Oscar, det er mig. Hold kæft. Gå væk. De er bare... Nej, det er og så kommer Winterlight inden for sidelinjen af. Ja, og jeg ser det inde foran. Hvad laver han? Hvad er Winterlight? Det er simpelthen noget af en krig, det her, vi har kørt. Hvor der er tæt, der spiller her. Det ligger jo bare på en sjælplads, det er fint, der stod. Åh, der er tæt. Det er godt nok tæt om i top. Vi er kun på runde 4, vi kører der ikke det. Det er Jørgen, der snyder. Vi kører som om det er VM, det her. nej, det her, ikke også? Det er ikke VM, det er Formel 1 race. Det er NASCAR. Ja, det er Formel 1 kugle, det her. Nej, det er det Formel 1. Nej, det er NASCAR i kugleform. Det er ikke NASCAR. Altså, NASCAR er bare en cirkel. Men der kører man 8. Nej, der kører du 8 taller. Nej, NASCAR er bare en rund cirkel, er det ikke? Nej, altså min morbror kører NASCAR, der kører du et 8-tal på banen, hvor der faktisk er chance for, at man kan støde hinanden i midten. Nej. Jo. Nej, det er altså en aflang cirkel. NASCAR er bare en aflang cirkel. Ja. Anyway, så kan man stille sin chance. Det her, det er faktisk et V. Det er det nemlig. Det V er, som i... V som i taget her. Formel 1, eller Formel 2, eller Formel 3. Ossi! Ja? Jumper du ind i mig? Ja. Er du en jumper? Jeg kigger på dig, mens du sover. Kigger på mig, mens du sover? Yes. Okay. Den tog jeg som en fornærmelse, da du dumpede ind i mig. Det er så hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Søren, du ligger helt nede bag ved at råde rundt dernede. Ja, og han er ikke engang en del af gruppen. Prøv at kigge. Jamen, han er meget bagud der. Vi har booster hele tiden, det sker ikke. I snyder. Jeg ved ikke, hvad det er, snyder. Kom. Jeg har snyder. Ja. Kom, Kæber, så kom. Kom her. Kom så. Kom så. Det er sgu fandme mange kugler, mand. Hold din hånd. Time for destruction. Jeg skal ikke blive... Jeg er lige glad at være nummer for, bare ikke sidst. Jeg skal ikke blive sidst. Du bliver sidst. Nej, jeg gør ikke. Jeg er bare glad, så længe jeg ikke ligger bag os, så er jeg du glad. Du bliver sidst op for glemt. Ja, du bliver fra garten. Prøv nu at se den her flot marble her, ja. I forhold til vores andres. Så har vi Daniel, der følger lige efter. Daniel følger efter, han ligger ind i svinget. Han banker ind i siden. Au, for at løbe. Også i OJ, han har den nemme gas på, han kører brutalt ind i siden og mister rigtig meget sin fart. Sune, ja, det så jeg ikke. Sune er det. Og her ligger jeg jo selvfølgelig. Jeg har lige... Ah, jeg bliver lige ramt af Lauritz kører ind i min... Ja. Og... Skrub af med dig. Boom. Men her,
hernede bagerst, og langsomt og sikkert ligger Søren her til et powerpull her. Han får kraft i sin kugle der, og han banker ind i siden der. Og Minderlight igen, nummer 1. Rent, nummer 1. Holy moly. Daniel, du kan godt fuck ikke for den anden plads, det er min anden plads. Nej, det er min. Det er min? Det er faktisk det er sådan lige pt nu Daniels, det må jeg sige. Hov, hvad var det? Jeg skal ikke betale for det der, det kan du godt glemme da. Man giver bare lidt penge. Oh. Det kan du godt glemme lidt om. Jeg mister bare alt farten det der. Mhm. Det er altså også noget, det er noget af en speciel kamp, vi har kørt med på tredjepladsen. På tredjepladsen har vi Ossi og det liggende jo. Så har vi bare sådan resten af gruppen nærmest, bortset fra én. Mhm. Altså, der er da super rent nummer 1. Winterlight. Han giver den ikke op uden kamp, det er sikkert. Og så er der boost på. Så booster vi. Oscar, jeg sparer dig over skinbenet. I venstre så er det da ikke ligesom Golf with Friends. Og vi ligger her nummer 1. Det er Winterlight igen. Det kan blive fra 0 til 100 virkelig hurtigt. Det er mest rolige, også mest aggressive spil, der nogensinde eksisterer. Det er godt på Friends. Ja. Yes. Winterlight nummer 1. Oscar har nu fundet sin plads på den sidste. Prøv at se, hvordan han ligger her i svinget, mand. Prøv at se, hvordan den her kugle, den bare... Ah, den banker sig ind i kanten der. Okay, ja. Du overhælder mig ikke, Søren. Whatever. Jo! Det gør du ikke, Søren. Jeg gider jo. Ikke. Jo! Jeg har overhældet. Ej, Søren, så er du kommet op. Du er kommet på en femteplads. Hvad sker der? Ej. Hvad er det for noget? Jeg er fucking sidst. Du er sidst? Ja. Der er så meget på jagt efter den, Sådan der. Det er jo heldigvis ikke sidst. Jeg kan se, at der er 3 minutter til, at vi skal i kamp. Det er et... Han har et rødt øje. Der er en 20 minutes. Mikael, han triller rundt med et rødt menneskeøje. 3 minutter, eller 2 minutter nu er det så. Så ind og place your units, hvis det er det. Jeg har placed. Du har teknisk set, hvad hedder det, 1,5 minut tilbage. Place your unit in 1 minute and 25. Det er spændende det her. Det er så joiner vi der, og... Sådan der, udråbstegn play. Udråbstegn PLA. Hvad sker der? Hvad var det? Hvorfor vil du ikke køre den rigtige? Var der nogen, der placerede en eller anden fuldstændig episk en, eller hvad? Jeg ved ikke. Der kom bare sådan en lyd i mit øre. Ja, det var der. Der var en, der placerede en sindssyg en. Trailer Park Hero. Ja. Man, what the... Under. Udstegn play. Jeg kommer til at skrive et play. Nej, det var Daniel, der kom til at skrive det. Og vi mangler Søren, kan jeg se. Jeg tror, de rigtige knapper ned. Det vil bare ikke rigtig give mig mit udrustegn. Og her, der har vi, som det ser ud lige nu. Ja, det var dårligt. Og vi har... Hvor mange har vi placeret ned her? Der er 30 units, der er placeret ned. 30 units. Udråbstegn play. Thank you units, boys and girls. Jeg tror vi er det alle sammen. Hvor lang tid var der? Der var 1 minut, så vi siger faktisk lad os lige se her. Er det nu eller hvad? Det er 1 minut. Så vi siger 120 sekunder start countdown der i den anden.
Sådan. Og vi kører... Problem 2. Der. Der er 35 sekunder. Hej Darko. Kommer du der og vil have en godbid? Nej, jeg kan slå alle pakkerne hjem. Nej. Simon. Harry, Det var et satirisk indslag var, for Simon, som absolut ingenting kan huske. Det var mega sjovt. Ja. Jeg har der 3 units nede. Ups. Nu hvor vi går ind i kamp. 7 sekunder, 6, 5, 4. Er det hos mig? Og jeg skal nok lige, jeg siger ikke noget. Jeg siger bare, at jeg har glemt at placere nogen. Måske også... Jeg har der placeret nogen. Måske også Søren. Jeg har der placeret nogen. Jeg har placeret masser. Jeg har kun placeret dem ikke. Du kunne godt have placeret dem flere. Ja. Ja tak, Sune, vi kan godt høre det. First man on the floor. First man. Hvorfor lever healeren den vej? Fordi han ikke vil slåsse. Velkommen til slåsse. Jeg kan godt se, hvor du walk i kendte. Nej. Jeg tror ikke vi klarer den. Jeg tror vi klarer den. Men der er kun to tilbage. Ja, men det er den store. One of them is a slime. One of them is a fucking slime. He's dead. I have to go not let him get free. Now we need one more. Hold on, John! Det er den der Archer-gruppe, der kommer gående. Det er sådan lidt... John! Archer-group. Det er han. Han er meget... Vi kører faktisk... Archer's. Vi kører allerede her. Nice, man. Og Simon ligger nummer 1. Oh shit. Boost! Vi klarer den. Yes! Hvorfor er det, den laver sådan en bane her ved siden af? Du ligger noget meget nervøst, synes jeg. Hvor ligger jeg henne? Tredjepladsen? Som sagt, kan alt kan ske, når man rammer de røde her, det vil jeg bare lige sige. Åh, ja! Nej. Simon, han kører lige igennem, Jeg er ligeglad med det der. Ligeglad. Bum. Vi er alle sammen lige stort set ligeglade. Ja. Så de der, de er jo faktisk meget nemme, de der altså. Hvad pokker? Hvordan fanden? Det der, det er, tror det er nummer 1 eller en 0'er. Michael. Hvad mener du? Altså de der knopper der. Lad os alle trille ned i dette hul. Det er meget godt det der. Det ser meget godt ud. I dette hul. Boost. Ja, vi ved godt, det er et havehul. Havehul. Ja. Daniel, du ligger nummer 1. Alt kan også ske nu. Vinterlight kan stadig nå. Oj, hvor tæt du er kørt ud over der, mand. Men der vinder du. Yes. Og jeg kommer sidst. Nej, det er Simon. Nej, what? Det gik så godt. Det går så skidt. Oj! Opa! Ja, sådan er det. Enig. Boost. No. Boost.
Nå, nu er vi nået til en 4-stjernet stor fætter her. Så jeg tror, vi skal være lidt bedre til at placere vores ting rigtigt. Så vi skal tage dem sådan, så vores store klump. Sådan så vi spreder der sammen. Altså sådan så vi er selvfølgelig er samlet. Men okay, sådan de ranged, dem der er ranged bagved og dem der kæmper forrest, ikke? Mm. Yes. Nu sætter jeg mig her. Indeed. Sådan så vi det, vi klarede den kun lige med nød og næppe, og det gjorde vi kun fordi alle de der archers der. Mm. Hvis det er, så kan du altid se hvad deres weakness er. Og så OJ, du skulle sætte tanken forrest jo. Nu er du sat den nede bagerst. Ja, ja. Så præcis, det modsatte. Ja. Nå. I placerer units, og så kigger vi lige lidt på resultatet herover i Marble Games. Damjax. 237. Yes. Han fører. Ja. Sådan. Ja, man kan jo ikke booste nu for pokker da. Hold the line! Og udråbstegn, play for joiner. Det er nummer 4. Ej, det skal jeg godt. Hvad fanden det er? Indeed. Yes. Hvad er det, mit fjernsyn flikker? Gør det ikke det? Jo. Jo. Frekvenserne på de kameraer. Det er ved at komme, der kravler en pige ud af hende, der har fået ring ud i de tæsige. Slukker det. Ja, sikkerheds skyld. Spoiler. Sådan det er. Jeg tror faktisk, at de tv-vejer var jeg akvarium på et sekund, tænker sådan. Ej, akvariet står derovre bagved, og det blinker lidt. Det er fordi, der er uvejr inde i det. Der er neonlys. Uvejr? Ja. Der er kommet uranvand ned i det. Jamen hele værelset er jo RGB over det hele. Så kan man ikke, så farver man ikke vildt. Nå, er vi klar? Så kører vi 30 sekunders countdown her. Jeg har min booster klar her. Hvad mangler vi? Vi mangler... Osje OJ? Udopstegn play? Yeah. I chatten. Yeah. Du kan også nå det... Hvad det hedder... Kasper, jeg kan se, du er lige joined, du har bare slukket din mikrofon. Du kan også join. Udopstegn. Play. Nåede du det? Du nåede det, Oscar. Tjern, nåede det. Sådan der. Vi livestreamer i Viewer Games. Så du kan gå ind på min Twitch kanal og se. Jamen jeg sidder allerede derinde nu. Okay, så skulle du have skrevet udråbstegn play. Så havde du været med. Hvad går der ud på? Det kan du se. Det er sådan nogle små kugler, der kører om kap. Nå! Så det er tredjeplads. Det er kugletællet, ikke? Nej, det er ret svært. Det er svært at se, hvem der ligger nummer 1 her. Ui, nej. Shit. 8. plads. Kom nu. Der er noget forskelligt på den der stream. Kom så, dump ned i hullet. Sådan der. Dump ned i hullet. Øj, det er spændende. Ej, ja. Og der er også det ligger sgu da lidt det der, den ligger sgu da minigolf. Ja, det hedder Marble on Stream, hedder det. Hæ? Et viewer game. Og så spiller vi også, hvad det hedder, et andet viewer game ved siden af. Men det, nu skal vi lige se, hvad der sker her med kuglerne. Som man siger. Og vi kører lige igennem, Det er lidt spændende at se, Oshie jeg hader de røde der. Hvem der får det. Ja. Ej, han ramte den. Det gjorde Oshie OJ også. De der de røde der, de røde, de kommer op. Og Lars kørte lige igennem, og det gør du også, Simon. Og jeg Sune, op, og der. Okay, sidste plads. Du kan sagt det. Alt kan ske hernede, kan jeg se. Jeg kan ske lige nu, det er virkelig vildt lige nu. Jeg ryger op og ned. Alt kan ske hernede. Statisk. Og så OJ. Og Damjax først. Winterlight, Cake Boss. Oh, yeah. Simon. Søren. Ui. Ja, tredje plads igen.
Hvor mig og... Vi bliver bare med at køre rundt, os to, Søren eller Sune. Satans! Vinder og Damian. Hvad er det, man skal skrive for at komme ind og spille det der? Du skal gå altså, ja. Det vi andre skriver i chatten, du skal skrive udopstegn play. Ja. Ja. Vi spiller to spil, vi spiller det her spil. Hvor du skal gå ind og skrive det, der står oppe i toppen. Ja, du har allerede skrevet det fint. Sådan der. Perfekt. Og så spiller vi det andet spil, der skal man join streamraiders.com/t/m69hansen. Og så skal man placere sådan nogle heroes nede på et spillebræt og kæmpe. Okay. Men jeg kan se udropstegn play. Ej, og tak for de 80 øre, Laurits. Jeg er så glad, når du donerer 80 øre til mig. Tak skal du have. Indeed. Eller 79 øre. Tak. And I do like it. Ja, og vi kan lige skifte over igen. Yes, og udropstegn play. Udropstegn play, chat. Udropstegn P-L-A-Y. Ja. Der kom et par stykker der. Så kan vi sende dig i byen! Det her er de nok ikke regnet med, hva? Tak for follow. Follow. Yes. Udropstegn play i chatten, hvis I skal være med til Viewer Games Marble on stream. Vi er så... Nu kom den der lyd igen. Hvor fanden er det fra? Der er sikkert en, der har placet sådan epic. Jeg tror, at en, der er, ja, det placer sådan epic. Udopstegn play i chatten, så I med i Marvel Games. Vi kører ned for 30 sekunder. Og vi kigger lige over til Danmark. Yes, Trailer Park Hero. Og JoJ, Satmon, Sune, Cakeboss, Siam, Damjax. Ja. Vi kører. 10 sekunder. 10 sekunder. Altså, det er mærkeligt, når du streamer, Michael. Min kører langsomt, synes jeg. Det gør min også. Jamen, jeg streamer også... Bare rolig, der er en... Så, kører vi. Alt kan ske. Oha. Sune kommer ud først. Efterfulgt af... Ja, det er svært at se, for vi ligger sådan set oven i hinanden. Alt kan ske. Sune er ude. Hvad fanden? Tak for follow, Kasper. Jeg tænkte på, at det var, hvad hedder det, host? Nå, var det host? Nå, men så tak for host. Ja, velbekomme. Det er det samme lyd, jeg har. Du ligger bare dernede og råder rundt, Kasper, dernede på. Nej. Hvad er det her for noget? Hvad er det for noget, det her? Ui. Oj, jeg kører lige. Jeg røg ud. Jeg røg helt ud. Jeg er helt færdig. Vi er done. Yes, you are well done. Lad os se, der røg I også. Hvad der røg nogen ud der, mand? Shit. Jeg tror, er det den her, hvor der ikke er nogen af os, der har... Nej! Ej, hvor vi der er mange derude, mand. Det kan vi ikke se. Det kan jeg i hvert fald ikke se. Og jeg er på 5.4 Nej, jeg er død. Ja, vi er mange, der er døde. Yes. Der røg Michael. Ja, så stod jeg også. Jamen. Kom så, Oscar. Nu skal du kunne vinde. Det er nu, du vinder, Oscar. Første kamp. For første gang skal du vinde nu. Ja, se hvordan han bare lige kører igennem. Ej. Boost. Virkelig meget, Oscar. Boost så hårdt, som nogensinde er boostet. Hvad sker for det der? Er der kun nogen tilbage, eller hvad? Der er nogen tilbage. Jeg har en lille gruppe tilbage, men lige nu der ser ud til at være en Danish imod to. Danish gode, yes. Ja, nå, jeg kan stadig. Ej. Jeg ligger på en anden plads. Otterne. Oj, hvad sker der her, hvad sker der her? Og der røg jeg ud, Kasper. Nej. Der døde jeg. Du bliver fistet. Og Winterlight. Fist. Det går lavt. Og dansk guru, det er de sidste to tilbage, det er dansk guru indtil videre, der fører. Det er en syg brand, det her. Hvad er det, Kasper? Boost!
hus. Du bliver fistet lige om lidt, Kasper. Hvor satan kraftede mig dog. Hvor fanden bliver den ved med at køre rundt der? Fuck. Jeg ligger bare og runder rundt med på den der... Fuck. Vinterlej der i mål. Kan du bare fange en loop? Ja, fuldstændig. Sådan der. Det gør nok det mest længste spil. Det er med et langt spil, og vi kigger lige over til Pleasure Units. Der er godt placeret der, ja. 8 sekunder kan man placere. Jeg kan nok 40 sekunder. Og vinderne af denne bane er Vinterlight. Der er jo kun to, der gennemført. Kun to, der gennemført. Og alle... Jeg var tæt på sammen med Oscar. Alle de andre, vi klarede det slet ikke. Og så døde vi to. Og så blev I... Yes. Vi var de tætteste på resten af gruppen. Der var vi de to tætteste. Jeg så ikke, den var så... Nå. Jeg troede ikke, den var så style, så jeg røg ud. Det her spil, det går ud på, at det er sådan en marble on stream. Og der får man sådan en lille kugle, men man skriver udråbstegn play i chatten. Så kommer man ind her og får en lille kugle. Og det betyder så, at man kan spille med. Så hvis du nu skriver udråbstegn play, så kommer du med i spillet her. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og så kan vi se, om der joiner heroppe. Siden her. Vent lige lidt. Og det er simpelthen bare hvad det hedder gravity. Altså det er. I thought I knew that tag. I nogle baner kan man også skrive nogle forskellige commands. For eksempel vi tager nogle andre spil bagefter, hvor man kan angribe hinanden og sådan noget forskelligt. Så. Men det hele foregår over streamen, kan jeg forstå. Det hele foregår streamen eller den anden hjemmeside vi har her. Der skriver man jo det her, der står streamraiders.com/t/69Hansen, og så kommer man ind på listen og kan placere sådan nogle soldater nede på det her spillebræt, hvor man så kæmper og får guld og sådan noget. Så vi kører ned for 30. Vi kører ned for 30 sekunder. Og udråbstegn play i chatten. Så ser vi, hvad der sker. Må man egentlig gerne have cam på hende, eller det er bare sådan, jeg kan se, at der er ikke nogen af jer, der har cam på? Du må gerne have cam på, men det... Du må gerne have cam på. Åh, okay. Godt. Boost! Hvad så tog det? Jo, det er Niklas. Jeg kan godt huske dig ved Vinterlight. Hvor er vi henne? Du er velkommen. Vi er helt... Må meget gerne skrive. Vi kører! Fuck, nej! Vi kører ned i hul her. Der er et hul. Jeg kan ikke se os. Nej, jeg kan heller ikke se os. Jeg ved ikke, hvor vi er. Hvor er vi henne? Der. Nej! Hvad er det for en bane, det her? What the hell? Nej, Sune røg ud der. Nej, han kører videre. Hvor er jeg? Nej, jeg kan se mig selv. Jeg er lige der. Hvad sker der? Hvor er jeg? Oh my god. Wow, skal vi ind i den der også? Vi skal ind i den der. Jeg tror nok lige, jeg skal følge nummer 1 her. Oh my god. Ej, Sune, du har fået en bold, Sune. Sune, du har brugt penge på spillet, du har. Ja. Du har, Sune. Ja, det har jeg. Ja. Hvor mange penge har du brugt på det? Oh, ja, Simon. Jeg købte 5 euro. Okay. Købte 5 år, og der røg jeg ud. Ja. Jeg er på rive, og kan fly. Jeg klarer den godt. Hey, lad mig ind, der er langt med dig op. Jeg hader de her, hvor de der kommer op, mand. Men de kan også skyde. Hvis man lige kommer hen over dem, de kører op af bunden, der ikke også? Så bliver man bare skudt af helvede. Ja. Du bliver skudt op til Mars. Ej, jeg så hurtigt ned af, mand. Gå ikke. Mange tak. Nå, tak for follow. X-Driver. Du er da ellers... Nå. Der er nok nogen, der har trykket unfollow. Det her var X-Driver, hva? Nej, jeg har flere forskellige Twitch-accounts. Det går nok. Nå.
Ej, røg jeg ud over, man. Ja, den vi... Ej, hvad? Oshie, OJ! Gå væk, Oshie. Ej, hvor er jeg også tæt på nu. Og der og jeg kom i mål for en gang skyld. Jeg kom i mål. Nej, hvor er det ærgerligt. Der kommer jeg! Jeg får 6-13, yes, come on! Rimelig skadighed. Hvor er jeg henne? Jeg er der. Lille ballon. Hvad er den der? Du løs, og 10 stille. Så! Og så OJ the winner. Oha. Ja. Søren og Damian Sinsk, if I did not finish. Fandme godt bruge noget mere held i det spil nu. Ja. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig lidt. Søren Bane til. Bare en lille smule mere held. Win! Winner! Ja. Er en miskat? I know. Nå, udråbstegn play i chatten, hvis I vil være med. Jeg har 2 sekunder, jeg skal lige fodre min kat. Vi skifter lige over og kigger, hvordan det ser ud herinde i Stream Raiders. Skal du fodre din hat eller kat? Så hans hat. Nej, han sagde hat. Hat. Han sagde kat. Hva? Hvad er det, katten? Jeg tror, vi skal have placeret lidt over i venstre side, så vi kan tage de der spider, der står. Ja. Hvor er der spider? Store spider, hvis du kører op i venstre side. Ja, de store spider der, ja. Ja, det kan jeg godt se. Det er også gjort på et tidspunkt. Så jeg tror godt, det er lige... Der er 13 minutter til nu. The giant enemy spider. Udopstein play. Kan man stadig nå det? Om man vil joine? Michael? Ja? Hvad hedder det? Niax spørger om vedkommende vil joine. Ja. Det er bare joine. Vi skal bare følge reglerne herinde. Så. Ja, vi kører videre, eller hvad? Har alle trykket ud op sign join? Yeah. Yeah. Udopstegn play, har jeg skrevet. Ja, jeg har skrevet udopstegn play. Man kan skrive udopstegn Discord i chatten, så kommer der sådan en link til alle mulige regler, og man skal gøre alt forskelligt, for at det virker. Vi blev nemlig hacket mellem jul og nytår, så det var ikke så sjovt. Vi kører ned for 30 sekunder. Ja, det gjorde vi. Jeg havde ret. Jeg havde fuldstændig ret på, hvem det var, der var kommet med ind i streamen. Hvem er kommet med? Det er Nia. Er det Nia? Det er Nia. Nå. Min kolds lille søster. Jamen, du må gerne komme ind, Nia. Du er der medlem af Discord-show. Så det er så lidt... Det er så lidt... Are you new to tag? Nå, du er allerede. Hej. Du er da velkommen. Halløj. Nå, 2-1. Nu kører vi. Eller... Så der er trid til at trille med kugler. For jeg er det nu, vi kører. Hvem ryger direkte ned? Boost! Jeg er ikke med, kan jeg se, hvad fuck er det for noget? Hallo? Du er nødt ikke at komme. Jo, du er med, jeg kan se dig. Sune kommer faktisk først ud her. Ah, der er jeg. Du hacker spillet. Du har sikkert cheat engine på. Det er mig? Ja. Nej. Du har cheat engine, du har. Nu ser vi, hvor mange der kommer forbi de her spyd her. Du skal jo se min lille en, den smiler hele tiden. Det er lidt smiley. Ja, han har købt sådan en smiley der hen over hans hoved. Og ja, I kører lige igennem, mand. Ja. Min banan med... Det er vigtigt. Suna har sådan en lille ballon der med et hjerte på. Vi andre, er her. Hvem er bærest? Nå, det er Simon. Simon, du laver bagtroppen. Det er med mig. Ja. Det var sygt. Lad os se. Ja, men det der hænger op af mig som en... Altså, der er noget, jeg ikke forstår, for nu siger den, at Simon er først, men du er altså bærer, Simon. Nej, jeg ved, jeg skal være først. Åh, okay, nu kommer den her. Den er sindssyg, den her. Kan I huske den? Jeg synes, det er sådan der. Husk at place units. Det er spændende. Ui. Er der fart nok på for at komme op her? Den er lang, den der bakke der.
Her, tænk nu, hvis jeg bare skal skrive boost, mand. Så flyder man der alle til. Hvad er det, der... Lauls, du har sådan et, en kasse hen over dit logo. Hvad betyder det? Hvad har du ikke. Skrevet? Aner det ikke. Jeg har ingen anelse. Det kunne da være lidt sjovt at se. Ja. Boost! Ja, du har skrevet for meget boost. Kan du se det? Kan du se, der er sådan en kasse hen over dig? En achievement, jeg har fået, fordi jeg har skrevet booster mange gange, sikkert. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har ikke skrevet, jeg skriver ikke så meget boost. Men jeg kan da se, jeg skal nok begynde på det, jeg ligger nummer 8. Hvor ligger jeg? Hvor langt er der tilbage? Der er et stykke vej, vi kan godt lige se, hvordan det ser ud med units. Det ser okay ud. Kan ikke også have bare skrevet den der igen med Bob Rush? Han har ikke gjort noget different. Mere over i venstre side. Ja, vi skal have mere placeret over i venstre side, ja. Der er 9 minutter og 7 sekunder til, vi kører battle. Så kan jeg nå at placere 2. Jeg kan nå at placere sådan cirka 2. Ej, hvor er det. Det er meget fedt, når vi er så mange. Nia, hvis du ser med på streamen, ikke også, så kan du skrive næste omgang, kan du skrive udråbstegn og play. Åh, jeg fører. Og så er du med, så får du sådan en lille bold med her i spillet. Hvad siger du? I næste runde skal du bare skrive udråbstegn, play. Og så får man sådan en lille, man kan falde ned på den her lang her. Oj. Opa! Opa! Sune faldt ud, og Damjak faldt ud, og Lars faldt ud, og... Godt, jeg ikke så det så. Oj. Jeg sniger mig lige forbi, mand. Sej for boostet! Oj, der var du heldig, Lars. Nej, du faldt ud. Oj. Hey, jeg forstår ikke. Lad det igen, ikke? Hvordan kan du have 2 cakeboss? Aner det ikke. Jo, du har skrevet... vi skal tilbage i chatten og se, hvad du skrev. Lars, fordi du har skrevet noget, for du havde flere brugere. En tredje plads, jeg har ikke flere brugere. Jo, du har skrevet noget i chatten, så du havde flere. Fordi, nej. For en af dine brugere faldt ud, nemlig. For en af dine brugere faldt ud. Hvad du? Sådan, Nia. Ja. En af Lauts, en af dine brugere, den kan du se, den røg ud, men du røg ned og vandt, eller kom. Det er lidt underligt. Ja, i mål. Ja, det er min dobbeltklækker. Hey, der er Sune. Drenge, ja. Vi skal tage sammen. Hvad mener du? Jeg kom der igennem. Udopstegn play i chatten, hvis I skal være med. Udopstegn play. Jeg havde en dobbeltklækker. Og imens vi lige gør det, så vi tæller ned for 60 sekunder. Og imens vi gør det, så går vi lige over og kigger, hvordan det ser ud herover i Scream Raiders. Og jeg kan se, at vi er begyndt at få placeret nogle units ude i venstre side. Ja. Og vi skal... Selvfølgelig. Vi placerer flere derovre, bare på fortsæt boost. Så den er den der bombe unit. Der er 2, der har sat bombe unit. Det er Søren. Ja, jeg har sat den ene, der er sådan en, der springer i luften, du. Det var ikke godt. Åh, den forkert. Den er da fin, Sune. Den løber hen og springer den løber hen og springer i luften. Det er masser af damage, du. Masser af damage, du. Nå, hvad er så lavet der? Nå, udråbstegn play i chatten, for der er nogen, der ikke har skrevet det nu, kan jeg se. Kasper, skal du være med? Udråbstegn. Ja, selvfølgelig skal jeg det. 100, mand. 100. Skal du skrive det i chatten? Den tæller ned 16. Nej, du skal bare skrive det i chatten. Nå, det er andet. Jo. Udråbstegn play. Yes. Hvis det er Stream Raiders, så skal du gå ind på os. Jeg skal nok vise det lige om lidt. Det er ind på det, det står øverst på skærmen, hvad man skal gå ind på. Okay, vi kører. Let's go. Jeg havde lige glemt at skifte skærm. Jeg troede, vi sad og kiggede på marbles. det er spændende, hvad der bliver valgt her side. Hvem kommer ud først, tror jeg? Hvem kommer ud først? Det kan være, jeg laver en flyvende hollænder igen. Det ved man aldrig jo. Nej. Hvem kommer ud, tror jeg? Lige nu der er der bare sådan en loop, kan jeg se. Det er ligesom, når man skyller ud i toilettet. Det er ligesom, når man skyller ting ud i toilettet, og sådan rød. Jeg tror, det er Sune, der kommer ud først. Ja, det er svært at sige. Jeg har en lille fornemmelse af, at det er Oscar, der kommer ud. Uff, det er også godt værd. Jeg tror, det er Søren. Jeg skal
lige huske at kigge efter. Vi er godt nok lang tid deroppe. Min mikrofon den er slukket. Min mikrofon slukket. Nej, den er ikke slukket, din mikrofon. Godt her, du siger. Er det mere, fordi jeg kan skrue ned for den? Ja. På mit headset, så jeg havde lige skruet ned, for jeg skulle gøre noget. Åh, det er vent, det er Niklas, der kommer først og efterfulgt af... hvad det hedder? Kasper, mig, og COJ, Søren. Og der kommer Nia, og I... Hold kæft, så langt til at komme. Gustav, eller hvad hedder Oscar? Vi alle sammen, vi... Åh, Sune, han fyrer den af, Sune fyrer den af. Ej, Sune. Nej, jeg ligger helt deroppe. Jeg er den sidste, der kommer ud. Jeg er den sidste. Ej, det er Sune, mand. Se, Sune. Whee! Tænk på det bedste, du ved. Det er den lille ballon. Se den lille ballon. Åh, nu kommer Winterlight. Winterlight, ja. Winterlight ligger forrest. Alt kan ske her ved det her. Man kan simpelthen blive skudt af helvedes til. Oj, hvem kom der? Nej. Ej, Søren og... Hvad nu? Nej, røg ud. Kom ind. Hvad sker der? Åh, oh, der røg os. Nej, nej. Am I alive? Am I alive? That's the most important thing. Åh, oh, Simon. Og der var en, ja, der var to. Oh, he dead. You think don't lade være med det her. Ja, og 3 minutter og 40 sekunder til den anden. Vi kan lige skifte en gang. 20 sekunder, så kan du sætte en ting ind i stream capture. I'm still alive. Ja. Ja. Hvad mener du det? Åh, det her kommer den sidste. Winterlight. Niklas. Yes, 4. plads. Winterlight igen nummer 1. Hvad? Du dø? Næ! Prøv at se. Jeg vil ikke dø. Når jeg trykker finish Grand Prix her, så slutter det. Wiii, 6. plads. Yes! Send jeres units. Men hvad er det der stream raiders eller sådan noget? Det er det her, og der skal du bare skrive det, der står lige heroppe i toppen. Kan du se, der står join at streamraiders.com /t/M69Hansen. Så logger du bare ind med din Twitch-account. Jeps. Ja. Og så men nu lader vi lige stå. Det næste, jeg klikker på lige om lidt, det er, hvem der har vundet Grand Prix, som vi startede her. Yay! Er det ikke det, eller ikke mig? Ej! Det er heller ikke mig. Og det er nok heller ikke mig. It is me! No, let's start it! Ej, det er lidt svært at sige. Det er lidt svært at sige, hvem der vinder. It is me. I am ready to... Det er lidt svært at sige, hvem der vinder her. Lad os se. Er I klar? Yes. Jeg trykker. Okay. Jeg siger ikke noget, altså, jeg tror, jeg er det, der længst bagud. Så det er egentlig mig, der får det bedste chok. Hold sig ind. Ej, det er meget. Jeg kan også se, at de fleste af vores troops vil blive slået ihjel af Misfire. Hvad? Uden troops. En anden. Wow. Yes. Jeg køber den. Så dukker den op for mig. Har det stået der? Hvem der vandt? Så er der. Winterlight. Ja. Det er fordi vi har... Vi har ikke vundet en skid også de nederste der. Men vi har været med hele vejen. Så det betyder at vi ikke... Jeg laver mig på en 4. plads. Hvorfor vandt Nia over mig? Nia er bedre end dig. The game is rigged. What the fuck, Nia? The game is so rigged. Nå, hvad det hedder... udråbstegn vote. Et eller to i chatten. For at vi så tager vi lige sådan en battle royale. Udråbstegn vote et eller to. I chatten. Så er der battlen om 50 sekunder, kan jeg se. Vi kører lige over på camp 2, lader vi lige stå, så kan vi vote et eller vote 2. Let's go. Så er der snart battles her. Og jeg kan godt lide, hvor mange vi egentlig er inde og placer. Ja, det er fedt. René 36 har placeret en også underground. Underscore har også placeret lidt. Cyber. Sådan der. Ej, jeg falder nat af det der. Nå, det er fordi, du er fuldstændig dækket ind nu, er du ikke? Jo, det er derfor. Åh,
Og vi er inde der, og... Nej, Nia, du er også kommet ind der. Det var godt. Og der mangler vi kun ham der Danish Guru der. Men jeg har også skrevet, Slash Mode. Nej, ja, men det er andet spil. Nå. Nå, er I klar? Jeg myrder min mikrofon, så jeg ikke siger noget. Indeed. And let the battle begin. Well, I was just about to do something really funny now. I'm gonna be evil. Is it alright to be evil? Altså, der er kun der evil. De har stoppet folk, der altså går for deres teenage. Der er ondt. Sådan er de jo. Hvem har puttet bomber på teammatesene? Ja, altså, der er bomber. Kan du se de to bomber, der er? Åh, ja. Åh, nej. Hvem placerede dem? Why did you do that? Hey, kan vi få noget hype in the chat? Kan I se den der emoji, som der med katten der? Bare spam den. Nå, hvem vinder? Er I klar? Søren vinder 3 af de her Berserker Scrolls, og JoJ vinder 2 af de her Paladin Scrolls. Og I andre får guld. Guld og silver. Yes. Og jeg får guld, kan I se. Goddammit. Så, nu når vi til det svære valg. Et spørgsmålstegn, eller en træstjernet? Hvad siger I? Træstjernet, det tror jeg, det kan vi godt klare. Ikke et spørgsmålstegn. Opa! Så spændende, ham der er 5-stjernet. Yeah. Vi skal kunne tage ham her. Indeed. Ja. Skal vi tage den 60 stjerner? Ja, det tænker jeg det. Hvad siger I andre? Ja. Vi tager en 60 stjerner. Så er den der. Det bliver en 60 stjerner. Og så kan I se, altså det er sådan en quest nu jo. Og her der står questen. Ja. Vi kan enten tage den her så. Til ham der ovenover. Ovenover, hvad mener du? Ja, ham den anden, den er der ovenover. Vi kan ikke tage andre jo. Ja, det er nu. Vi kan tage den der, eller den der. Hvad med spørgsmål? Ja, hvad siger du, Lars? Spørgsmålet. Skal vi ikke gameplay lidt? Jo. Lad os gameplay. Lad os tage spørgsmålet. Skal vi gameplay? Spørgsmål. Det er altså kun gambler. Altså, jamen, vi skal også tænke på, altså I har jo de der hvor I kan booste jeres characters op. Men vi kan godt klare en 60'eren uden at I booster dem op. Tror jeg. Ja. Og jeg ved jo ikke, hvad det der er. Hvis vi tager spørgsmåltegnet, og det er noget værd skidt, så kan I skide alle skylden på mig. Ja. Jamen så ryger vi forfra. Nå, det kan I lige tænke over. Jeg skal lige opgradere her. Det er noget, I bestemmer. Jeg har ikke brugt noget godt. Det eneste, jeg har brugt, det er de diamale, der hele tiden dukker op. Ved du hvad, jeg beslutter, at vi tager altså en 60-stjerne. Fordi jeg er sikker på, at vi kan klare den. Meget nemt. Så, for jer, der ikke er med herinde endnu, der skal I skrive adressen herop. streamraiders.com/t/M69Hansen. Eller klikke på linket, som lige er poppet nu op i chatten. Okay? Mm-hmm. De her, de er syge, dem der. Kan I se, der er placeret lidt over det hele? Jeg placerer min superhealer lige i midten af det hele. Ja. Der er units hele vejen rundt. Vi har brug for alt den, jeg overhovedet kan få. Klik på linket i chatten. Det er et link, der lige er kommet i chatten nu. Hvis I ikke er med. Og vi skifter til Marvel. Og vi skal se, hvordan der er blevet votet. Det bliver en Royal Prime. Vi tager. Yes. Okay. Ja. Der er 5 stemmer på den, og 2 stemmer på den pyramiden der. Nu når vi kommer ind i det her race, så skal I, altså den her Battle Royale, så skal I huske, I kan skrive... udråbstegn, target, snabelag og det Twitch-brugernavn, som vi gerne vil takke. Okay? Okay.
Men nu kan jeg skrive udopstegn play for at join. Hell Mikael. Hvor er man kan blive slippet til hende? Undskyld, hvad? Ja, du kan se jer. Hvor man placerer dem henne? Ja, jeg synes ikke rigtig, at du kan placere dem nogen steder. Du kan placere dem inde i den grønne firkant. Den er ikke grøn mere, den er pink. Den er blå eller pink, eller hvad den er. Ja, den er pink. Og du, og der, nå, du, kan, ja, du kan placere en af gangen. Og så tæller den ned, og så kan du placere igen. Sådan der. Jeg er klar. Ja. Yes. Sådan der. Udropstegn. Play. Jeg tror, vi alle sammen er der. Vi er alle sammen er der. Og hvis yes. der... Næh, hvad... Kasper, du er ikke med. Udropstegn. Nå, jeg har nok ind. Udropstegn play i chatten, hvis du skal være med til det der Marble game. Er det lidt for avanceret, at vi kører to spil på samme tid? Det er ikke. Er det avanceret? Jeg synes, det er fint. Der var ja, det. Det er to spil, vi kører. Men det er fordi, det ene det er sådan rimelig passivt, og det andet det er sådan lidt... aktivt. Sådan, ja. Ja. Vi starter countdown. 60 sekunder. Husk at skrive udropstegn, target, mellemrum, snabelag, brugernavn i chatten. Altså for eksempel snabelag M69 Hansen, så er det mig, I angriber. I kan også skrive snabelag random, så angriber den bare en tilfældig. Hashtag, kan... lad os alle sammen mod Mikael. I kan også bare fuldstændig lade være med at gøre noget som helst. Og så angribe, så styre. Men hvad skal man klikke på den? Når man er inde på det der stream, eller ting længe der, skal, altså inde på spillet, eller hjemmesiden der. Så man skal bare klikke let's go battle, eller hvad? Nu snakker jeg lige Marbles, jo. Oh. Men ja, du skal vælge en character derinde og trække ind på banen. Jeg skal bare være hjemme. Hvem er egentlig med i den der race lige nu? Er alle placeret? Ja. I Marble? Jeg tror, vi er der. Er der sådan en speciel command, som man kan skrive ind i Marbles? Ja, det er det, jeg lige forklarede lige før. Udopstegn. Target. We got a top 10 situation. Ja, top 10 situation. Yes. Lad os se. Vi følger lige også JoJ her, og JoJ ligger slemt ud her, og der kommer... Simon kommer der, og når han rammer også JoJ, og JoJ bliver ramt, og Kickboss han gemmer sig bag ved en ting her. Der kommer Søren hurtigt omkring, lad os lige køre tilbage til Simon, som der kører... Ej, og der bliver Simon ramt, og nej, Simon er ude. Den skulle hun nakket. Nakket for termination. Yes. Søren og Sune efter mig. Kickboss. Tak. Lad os se. Jeg er her. Jeg kører efter Sune. Sune skal ned. Kan I se takket? Det er det, der står med rødt henover, så står mit navn nedunder. Og det er fordi, jeg går efter Sune lige nu. Hvis jeg skriver udopstegn, target, snabelag, Damjaks 98, så er det Daniel, jeg går efter. Lige præcis. Det er sådan, det fungerer. Lad os lige tage den op her og kigge her. Det var også derfor, da det var, jeg fik chancen, så var det min første, nu kommer min første prioritet at få Nia ud. Nå. Nia, du er bare modstanderen af mig. Ja, jeg havde noget lige nu. Se. Nu kommer der, se, herover der kommer sådan en crate, som man kan tage. Og den, yes. Yeah. Der er en, der er hurtig nu. Se, hvor hurtig han er, Sune her. Yes. Yes. Det er jo for mig. What the fuck? Altså Nia, du kan ikke rigtig gøre så meget. Det er jo bare, det er et passivt spil. Og du kan med ganske få commands gøre noget. Du kan skrive udropstegn boost. Eller udropstegn target. Kickboss 777 for eksempel. Eller mit navn. Eller... Og hvorfor er det mig? Jamen det er bare et navn. Et eksempel. Det er meget, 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 meget passivt. Ej. Man kan ikke styre dem herinde. Jeg kan ikke joine, hvad hedder det... Altså der er hverken igen. Jeg eller Simon eller nogen andre kører rundt med de her nu, de styrer sig selv. Ja, ikke om Sune styrer den. Og der rammer... Nej, Sune han misser! Han misser Winterlight. Og Winterlight går efter Søren, og jeg går efter Sune, og jeg misser også. Ja, jeg er død. Og Søren er simpelthen på vej over til en laser! Sune har laser, eller hvad det hedder, Søren har laser. Ej, det... Jamen, så går jeg over i Fortnite mode, så går jeg alle sammen passivt på jer. Jeg bliver ramt på laser. Ej! Det er ikke noget, jeg har lagt. Det er jo sådan lidt, hvem var dog det? Der er faktisk hoppet os.
Hvad for noget? Det var bare en, der forlod. Nu forstår jeg bedre, hvorfor det var, jeg døde lige pludselig. Jeg følte lidt, at jeg blev... Target. One objective. Kill everyone. Ej, jeg er færdig. Ja. Er du færdig? Søren er fuld liv. Der. Yes. Søren, objective number one. Kill everyone. Jeg også. Jeg tror, at den er ret sikker, den her for Søren, som har laser. Han har laser. Boom. Ah, boom. Speed. Åh, oh, Søren har speed også. Han har det hele. Søren har speed og laser og... Cop højt og... Vinterlight er færdig. Åh, oh, det var tæt på. Og Vinterlight slutter der. Og Søren vinder... Battle Royale. Boom. Jeg kan ikke tilvælge at gå ind i vores Steam Raiders. Kan du ikke join Stream Raiders? Er der noget galt? Nej. Hvad er det, der er galt, siden du ikke kan join? Jeg har jo den åben, ikke også? Ja. Men jeg kan for det første ikke søge på dig. Mm-hmm. Du skal bare skrive adressen inden jo. Ja, problemet er, at jeg har jo selv Steam Raiders åben. Okay. Så jeg burde jo ikke have et problem med at få fat i dig igen. Så luk det, og så starte det op igen med den adresse der, som... Hvis det er. Nå, nu er vi i Marble Games. Og nu kan I skrive vote et tal, og så ser vi, hvad der bliver valgt. Viewer choice. The Delta. En kat, der brokker sig. Udoptegn, vote og tal. Imellem 1 og 42. 67. Nej. En halv. Jamen, jeg... 96. Imens jeg egentlig voter. Jeg... Michael? Ja? Jeg smutter for i dag. Ja, det er i orden, du. Kan du have det godt? Jeg skal op til tid op i morgen. Så. Det skal jeg også. Vi ses alle sammen. Ja, det gør vi. Ses. Den hjemme til Hunger Games. Ja, den eneste grund til, at jeg gik efter dig i den der, var fordi du tog min plads. Har du... Hvad mener du? I race, i, hvad hedder det, i kompan? I kompan? Ja, hvad hedder har det, I voted? I race? Ja, yes. I have. Jeg tager din plads, jeg må godt vinde det. Ja. Det må du godt. Du sætter bare et mærkat på ryggen. Udråbstegn play for at komme med i det her spil. Og det bliver 10 baner. Udråbstegn play i chatten. Jeg går lige ud af chatten og kommer tilbage igen, hvis lige skifter mikrofonen. Mm. Okay. Udråbstegn play. Her. Er du med, Søren? Ja, 2 sekunder. Yes. The Hunger Games shall begin. Og nu er det ikke Hunger Games, nu er det bare racerløb. Yeah. You shall die. Racing game. Hunger Games, der hvor jeg faldt i hovedet med det Frederiksen. Ja. Ja, det kan man kun grine af, hvis man har været der. Og det. Eller spontant falder ud over en klip. Ja, du falder over en sten og falder ud over et dør. Ja. Hvem mangler vi? Mangler vi nogen? Vi mangler Nia. Ja, hun skulle lige skifte mikrofon. Hvad var det, der skete med Jorden? Blev han ikke kvalt i hjælp af en eller anden pige? Så en stor person til Jorden blev kvalt, og sådan en meget mindre person af ham. Okay, jeg får lige at vide her, at Niklas boost virker kun i Marbles Arena Mode. Fordi han har spillet en del Marbles over Twitch. Det virker ikke i normal races, så det er ligegyldigt, at man skriver det. Oh. Nia kom med der. Jeg starter countdown på 60 sekunder. I kan se jeres placeringer her. Og imens at den lige counter ned, så skifter vi lige til scene 2 her. Og vi lige kan se her, hvad I har fået placeret.
der er blevet placeret 18 units nu. Ja. Og der er 18 minutter tilbage. Ja, ja. Det her er de nok ikke regnet med. Og der er Onkel Danny, han har trykket follows. Tak. Ja, jeg er med. Prøv at man kan place units nu. Sådan der. Underground, Underground han placerede lige en Epic Archer på Battlefield, så det var skide fedt. Tak. Epic? Hvor er der en Epic? Og der er 13 sekunder til, at vi kører 10 runder i Marble on-screen. An Epic Kan I høre min lyd? Ja. Jeg kan godt høre dig, ja. Okay, super godt. An Epic Miniboss. 2, 1. Og så ser vi, hvem kører ind i væggen? Epic. Det gør jeg. Sune og dem, jeg har kørt direkte ind i væggen. Yes. Det er simpelthen... Det er simpelthen... Nej, jeg tager dem med mig. Nej, det jeg forstår mig. Det ikke. Der er kun én ting at sige. Det er boost. Så er den der. Ja. Vi har den lige stående her lidt indtil... Det er boost. Et lille stykke tid. Og så kan jeg lige kigge her. Den der. Og vi har en del med inde på Stream Raiders. Så det er rigtig godt. Ja, tak. Jeg tror ikke man kan... Det boost virker ikke her. Det virker kun i arena åbenbart. Og det er ham Niklas Winterlight der skrev til mig, at det kun virker inde i arena. I Atlanta. Men jo mere man skriver i chatten, jo mere kommer vi op på listen ind på Twitch, så det går nok. Og så længe botten ikke siger, at gjort det for meget. Hvad vil du helst, skære din arm over, eller blive møsse af en stærk gut? Hvad sagde du? Altså, møsse af... Ja, det er spændende, hva'? Vil du hellere skære din arm af, eller spise en østers? Det er et hårde spørgsmål, altså. Ja, det er det. Ja. Hvad vil du hellere have? En lammer? Hvad vil du hellere have? En lammer eller en østers? Jamen, så vil jeg hellere have... Ja, hvad skulle jeg helst have? En lammer eller en østers? Ja. Altså, hvis, hvor det kommer an på, hvor vi er henne. Hvor er vi henne? Er vi ude i Sahara, eller er vi Frederikshavn, eller altså, hvad er vi... Ja, hvor er vi henne? Frederikshavn. Men jeg vil stille det her spørgsmål. Eller midt uden jungle ude i Thailand. Ja, men jeg vil stille det her spørgsmål. Er det Simon, en hård Simon. Lammer, eller er det eller en stor østers? Ja. Jeg kan ikke lide, hvor jeg ligger henne i racet lige nu. Det er mig, der fører du. Jeg ligger altid ja, vi ligger også, ret meget nede i bunden. Fordi jeg er så tyk og doven, jeg ikke engang kan følge med. Jeg ligger rosin i pølsehænden. Ja. Nå, imens jeg lige kører lidt her, så skifter vi lige til scene 2. Her. Hvor at I skal huske at placere jeres units. Ja. Og husk nu, ingen operativ. Ingen bombe unit. Hvem har anime karakterer henne? Det er Ingrid. Hvorfor? Hvad er det for en under... Oh my god. Fight you in the game. Yes. Hvad er det for noget hentai? Sune? Well, explain yourself. Hvem snakker du om? Hvad er så en kæmpe stor archer, der har lys sådan noget meget lilla hår? Nej, du mener hende? Ja, hende. Og vi er tilbage til... Ja, det er noget af Sunes manga. Bye outfit. Skin. Ej, det der. Det er dig. Det er ikke ham. Det er ikke ham nemlig. Nej, men det kunne sagtens godt være, det er det værste det hele. Vi er tilbage, og vi kører runde 6. Yes. Og Søren ligger nummer 1. For helvede, Søren. Fordi at jeg... Jeg går... Ja, yes. Fuck, hvor ligger du. Nej. For helvede, jeg tager mig. Det er... Det er den der ligger nummer 11, der har sat den der store archer med pink hår. Jeg tænkte også sådan lidt, hvad snakker du om? Det kunne lige så godt have været mig, der havde gjort det. Ja, Rasmus, om det stadig går godt. Ja, det går godt. Hvor mange runder kører vi lige på den bane der? Vi går 10. En del her på serveren. Indtil vi alle sammen fyldt 32. Altså, Rolade, hvis ja, du går... Ja, der er Michael eller noget. Rolade, du kan få masser af figurer jo. Aha. Ja. Utago Box?
toast. Onkel yes. Danny. Toast. Mævst. Hvis der er Michael, han er heldig, ja. Så kan vi faktisk få lavet en figur herinde. Ja, det kræver lige, at vi streamer en lille bit smule mere. Ja, og gør lidt mere aktivt. Jazz. Vi skal have mere jazz. Og der er 13 minutter til, at gamen går i gang herover i Stream Raiders. Vi skal have mere rock. Husk at placere jeres units. Husk at placere jeres units. Yes. Roger that. Yes. Skal vi lige tilbage? Åh, oh, der sker noget nyt, her, der... Hvad? Undskyld? Nyt! Philips TV, du har, eller er det bare... sådan der Apple-app bagpå? Det er sådan noget, jeg har købt og sat bagpå, så kan jeg styre det. Jeg kan styre det over min telefon, okay. Eller for nettet, eller hvad. Jeg kan også sige det, at det skal Philips slukke og sådan. Det er det. Jeg har Philips TV med Apple-app bagpå indbygget. Nej, det har jeg ikke. Så det kunne godt være, det var det også. Nej, det er det ikke. Det er sådan noget smart noget, så det lys, der sidder op i herop. Det kan man ikke se på streamen. Det kører samtidig med, og der er noget lys herom bagved os. Og det er Philips Hue, du kører med så? Nej, det er det ikke. Nå. Nej, nu ligger jeg nummer 10. Nå, vi skal lige have sidste bane her. Nia ligger nummer 1 her. Du ligger nummer 9, Michael. Nummer 9. Ja, der er faktisk en, der er røget ud. Hvad med det, vi har mistet? Hvem? Det kan jeg slet ikke se. Nå, det er også... det går nok. Og der vinder Nia og Søren og... nej, det er bare godt. Men altså, Michael, du skal da på tid. Og der kommer Rosinen i pølsen. Ja, tak. Det kan vi lige snakke om. Det kan vi lige snakke om, når vi er færdige med at streame. Åh, ja, ja, selvfølgelig. Ja, du er sindssygt et sødt billede. Sådan. Det er et sødt billede. Nå. Nej. Udråbstegn. Play. Og der er boostet. Boost. Hvis I skal være med. Mm-hmm. Satan. Sådan der. Den fejl. Det er for folk, der skal til. Eller lige til sidst, mand. Hvordan skal jeg? Vi kører lige over på Camp 2. Jeg skal lige se her. Åh, hvad var det? Nu kommer den der lyd igen. Åh, nej. Okay, lyden det er, når at Niklas Winterlight, han joiner det, fordi han er totalt episk. Så kommer den der episke lyd. Ja, nu har jeg fundet ud af, hvad lyden er. Jeg er episk. Booster Boy Orba 777, ja. Nå, men Mikael, jeg vil lige hurtigt smutte igen. Jeg kommer nok ind om 5-10 minutter igen. Ja, nu må vi se, om vi er live der. Åh, jamen jeg føler stadig med på livestream og sådan noget der. Jeg kommer, jeg skal bare lige ind på en anden Discord server også, nemlig. Det er on, ja. Men vi ses om lidt. Yes. Vi, hvem mangler vi? Lad os lige... ja. Tag en rød. Vi mangler Søren, kan jeg se. Ja, jamen jeg kommer nu. Jeg er i gang i mange ting. Altså, er det meningen, at vi skal gå bagud på Twitch? Ja, der er lige lidt delay på. Jeg skal lige have min gud med mig en gang, venlig. Ej, tak for de 1 krone og 30 øre, Laut. Tak. Jeg skal lige have Bob Ross med mig en gang. Venlig. Tak. Nå, vi counter down for 60. Amen. Det er, kan vide, om jeg kan gøre et eller andet, så det lyser lidt smule mere op. Så det man skal bruge penge på. Der er 9 minutter og 38 sekunder til, vi kører battle. Og vi skal lige huske, vi skal lige have den der sidste bossfight på Stream Raiders der. Og så hvis vi vinder den eller tager den, så lige der omkring hvor streamen stopper. Indeed. Vi skal også huske, at vi skal sove i nat. Jo. Ja. Men hvor... nej, overhovedet ikke, vi skal ikke sove. Nej. Jeg er lige ved, at min sanity er lige ved at kollapse. Ej, vi skal lige... det er ikke så slemt. Lauds, vi skal lige i mål med den anden der. Så kan vi gå i seng, ikke? Jeg er allerede gået i seng. Nu kører vi. Jeg sidder og snakker i søvn lige nu, faktisk. Mere eller mindre. Hvad mener I med at gå i seng? Jeg ligger allerede i min seng og sidder allerede. Jeg ligger bare og ser med og hygger jeg mig. Jeg ligger allerede nede på gulvet og sover. Jeg føler stadigvæk med. Jeg sover over det hele. Jeg er i seng. Søren er hurtigt ude af starten. Boost!
Ej, det er den her bane, det er den her bane, jeg hader den. Wow. Okay. Wee. Oh. I'm dead. Nej, det er jeg ikke. Åh, det er det nemt her, det er. Shit. Sune er død, Nia er død. Them are dead. And all of them must die. Simon er død, og Kasper er død. Alle den er så død. Ja. Altså, de der teleporter derude siden, ikke? De teleporterer en tilbage til sådan en portal. Okay. Ja, ja. Og så kommer man helt tilbage. Kan I se det? Så kommer man helt tilbage. Skal du? Og der var jeg. Søren er rimelig meget foran her. Nice. Åh, det var mig, der røg ud der. Det var Cakeboss. Jeg røg fandme ud. Så var jeg. Ja, vi er kun tre tilbage, lad os sige det sådan. Det ved jeg godt. Jeg sad bare og ventede på, at stream kom op på vores niveau, fordi det er sådan lidt, I knew I was dead. Og røg kraft, det med afsted, man som en eller anden mok fucking missile der. Det gjorde jeg også. Du! Som en eller anden Formel 1 F-racebil, oh. Eller fandt det her. Søren, det er dig eller mig, Søren. Det er højst sandsynligt dig, ja, der kommer nummer 2. Min stream er helt rart. Nu fulgte den sgu lidt med igen. Og der ryger du. Big chunkes. Jeg håber lidt, den har opdateret mit profilbillede. I skal huske, jeg streamer jo meget høj kvalitet, så I skal huske, hvis streamen ikke følger med, at det hakker, så skal I gå ind og skrue ned i opløsningen. Mm-hmm. Den er sat til at køre rimelig høj kvalitet ud. Og det er bare... min kører bare auto, så finder den selv ud af, hvad den vil. Ja. Min kører også auto selv. Hvad er den der? Jeg har sat min til at... Ja, der er en eller anden lille chest dernede, når vi bruger det og styrer det. Vi tager lige en random. Tillykke til Niklas, han vandt. Han fik lige nogle flere point der. Ej. Og udropstegn join i chatten. Udropstegn Oscar. Ah, det er så ulogisk. Knappen, der hedder jeg skal join, hedder join, men for jer hedder den play. Play? Det er... Det der. Se, nu kommer Niklas. Så kommer Niklas, så der var sådan en episk lyd. Puff, der kommer man ind. Okay, så måtte jeg. Lad os se. Hvordan går det her over i stream? Vi har rigtig mange, der spiller med. Vi har 14 mennesker, der spiller med. Ja, i stream. Ja, det er rigtig godt. Jeg sidder bare og venter på, at jeg kan placere min, hvad er det, fjerde mand. Mm. Jeg har valgt at placere lidt meget over i den her side, så over hjørnet. Nå, vi kører 60 sekunder cooldown, eller 60 sekunder, okay. Inden vi starter. Så udropstegn play for at komme med. Og hvad man godt, så kan jeg lige nå at sætte en unit inden. Indeed. Jeg har begge skærmen åben, altså jeg kører kun på min computer, men det, jeg skifter bare mellem dem. Mm-hmm. Bare fordi jeg ved, at så kom den lyd, jeg ventede på. Min øjne er lige faldet ud med hovedet. Lauts, vi skal lige måle med det der Stream Raiders. Det vil være dumt at stoppe nu og skulle starte forfra næste gang. Vi er lige ved før bossen jo. Er det rigtigt? Ja. Yeah. Vi er okay, så det du kan se dernede, så kan du se, hvad for nogle units, der bliver placeret. Ja, yeah, kønt sej. Hvad er det for en map på Marbles, du stiller? Det ved jeg ikke, det er en random. Og så du nåede det lige. Ja, hurtigt. Ja. Havrefras og hakket tomater, også en god livret. Åh, nej, hvad sker der her? Kom. Det er så ulempe, det er det, jeg skal køre rundt sådan her. Hvis bare at kameraerne kunne styre sig selv, det kunne være fedt. Prøv at have far der til den. Jeg var lige ved at sige, hvor skal vi hen? Hvad sådan?
Vi skal til. Så Nia først ude. Det er spændende. Hvem er der nogen der skal ned igennem portalerne? Nia skal i portalen. Nia skal i portalen. Vi skal lige se her. Daniel skal ikke i portalen. Daniel skal ikke i portalen. Yes. Mikael skal heller ikke i portalen. Til... Oj, du skal til Brasilien. Du går i forrest, Nia. Ja, ja. You're going to Brazil. Finland. Europa. Ja. Og Sune faldt også. Det vidste jeg godt. Det nej, han tager på talerne. Sune har røst en portal-loop. Sune har fundet Brasilien. Og Sune er helt ude der. Hvor er vi hen? Oh shit, Sune! Hej, Sune. Hvor skal vi hen, du? Jeg forstår det ikke. Der døde jeg. Når jeg tænder den her, så kan vi se. Jeg ved godt, hvad der skal ske. Nej, ikke loopet! Du skal igennem loopet. Mami! Se, nu røg Michael over, men han var næsten i. Opa. Lige, du er stadig en del af kørselen. Jeg kan bare ikke se mig selv nogle gange. Jeg kan heller ikke se det hele. Det kan jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det her. Nej, jeg kan... Hvorfor er det så dårligt? Okay, så skal man ramme derhen. Boost! Wow, din bold. Wow. Hvad? Nej, jeg er død. Jeg kommer ikke frem lige for i byen. Men, decideret for at kunne klare den her bane her. Det er en evighedsloop, det her. Nej, det er ikke. This is purgatory. This is what you call Lock of the Door. Det er skærsilden, det her. Ja, hvis nu vi siger, at der var 500 med, så kunne jeg godt se det smart i det her. Men der er jo ikke nogen af os, der kommer igennem. Det er der jo ikke. Jo, der er en, der vil komme igennem. Der er tre tilbage. Hvordan skal vi kunne komme igennem? Der er ikke nogen, der kommer igennem lige nu. Ilden kommer bagved. Se, der kommer sat på en i sild. Og vi er tre tilbage. Ja, og lige om lidt, så er der en af jer, der er døde. Jeg skal bare ikke ryge ud, det kan jeg også sige. Ui, jeg er stadig med. Så kommer jeg ikke i skole. Nej! Der kommer ild! Jeg kommer ikke i skole i morgen. Jeg gider ikke. Du kommer ikke i skole i morgen? Mia, det kan man ikke sige! 55 sekunder. That game is stupid. Jeg siger det til din søster. 55 sekunder. Jeg gider ikke. Jeg siger det til din søster. Hun kan bare gøre, hun kan ikke tvinge mig. I know. All dead. Jeg bliver kørt i skole i morgen, så jeg har ikke noget choice. 35 sekunder. 30 sekunder. Ui. Simon, hvad sker der? Hvad? Din bot klikker bare... Udrupstegn play i chatten, hvis I skal være med. Eller den over på streamer caption. Nå, okay. Udrupstegn play i chatten, hvis I skal være med. Jamen, hvor fanden da? Det går jeg alt for. I næste Marble Game. Og så er der 3, 2, 1. Jeg slukker min mikrofon. Hold da kæft, jeg har 40 sekunder bag. Lad os se, hvordan det går. Jeg tror, at vi dør. Fight! Jeg har én musketer til at protect det hele. The rest is just a different line fighting dig. Ja, du har 2 tilbage. Okay. Jeg har kun min musketer tilbage. Og alt det faktisk, jeg har ikke kun 1 tilbage. Ja. Og nu rører min sidste, fordi nu går de hen til min musketer. Og nu kommer de resten. Musketer! Ja. Musketer! Jeg har kun én overlevende tilbage. Musketer! Jeg har klaret den. Jeg har én mand tilbage. Og tillykke til Sune Kækbos og Nia med de her scrolls.
Husk, at I kan bruge scrollsen til at opgradere jeres mænd. Opa. Og det gør I ude i army herude i siden, hvor I så kan opgradere dem, når I har scrolls nok. Og nu når vi så til den sidste her. Den sidste, og det er en 5-stjernet psykopater her. Det er dejligt, jeg har gemt de bedste til sidst. Og det gælder om, at vi, at vi, at vi virkelig gør, og vi placerer, og I kan gøre jeres, jeres halvøjer store. Hvis I har mulighed for det, I kan booste dem. Er I klar? Hvordan booster man? Det kan du, det står inde på, hvis du kan, hvis du kan gøre det med din, med din mand. Der er to slags, vi kan vælge imellem jo. Der er den der, og så er der ham der ovenover jo. Jeg kunne opgradere min archer. Det var da fint. Jeg sætter min captain ud, og det bliver en... Jeg tror, det er en bumper. Nej, ingen bumper. Nå, okay, jeg var ikke. Do not destroy the world. Vi er for os. Ej, indbetrykt. Ja, det er basically bare sådan lidt suicide mission og det hele. Så er den der. En halv time kører vi, og nu er det bossen. Så det er bare at få de stærkeste ud. Ud med dem, de stærkeste. Og det vil så sige... Det vil sige, at jeg er den, der sidder i baggrunden. Helt mit, alle dem, der er stærkest, det er sådan nogle som Archer. Okay, jeg kan også gøre det igen. Er det derovre? Ja. Og udropstegn play. Hvis I skal være med til Marble. Yeah. Kickboss epic tank. Yes. What? Epic tank. Ja, han sat en epic tank ned. Han har en main tank. Hvor stærk er den egentlig? Hvem mangler vi? Mangler vi nogen? Jeg er kun level 3. Udropstegn play i chatten, hvis I skal være med. Jeg var også godt play 7. Fordi jeg kunne. Jamen, hvorfor skriver du 7? Vi går da ikke. Jamen, det er noget, man kan skrive her. Men prøv at se, der står her play. Udropstegn play, og så et tal. Jeps. Og hvad det gør, det er et godt spørgsmål. Men for eksempel før, der havde Laurits 2 liv i spillet. Så det var sådan lidt underligt. Jeg forstår det ikke. Nu prøver vi da bare flere sensorer. Vi counter nede for 60. Og der er 27 minutter og 35 sekunder på den anden. Hvad for en skimset? Jeg bliver nødt til at rejse mig op. Jeg har en kat, der gerne vil ind. Ja. For helvede, Mille. Det var katten. Nu er katten lige for mig, ikke? Vis, Mille. 20 sekunder, så kører marbles. Yeah. I am you losing my marbles. Ja. Se, jeg kan ikke Mille. Og så Winterlight har nu faktisk sådan en firkant på, som du havde før, Laurits. Og hvad den gør, det aner jeg ikke. Men hvad har han skrevet i chatten? Det kunne jeg være, lige kunne finde ud af det. For lige at se det her. Han har bare skrevet play. Han har ikke skrevet noget ud over det. Nå. No. Hvem kommer ud først? For helvede kræg! Hvem kommer ud først her, ja? Lad os se. Du ved det godt. Her, og ikke længere. Vi er næsten evighedsloop, kan jeg høre. It is the loop of the brave. Det er spændende, hvem der kommer først ud. Nu kan I ikke se det.
Vi kan godt se pladserne, de skifter sig hele tiden. Prøv at se, Winterlight har 2 nu, kan I se det? Han har 2. Hvordan det? Oh. Ja, det er det. Han har Winterlight. Jamen, jeg kan ikke finde ud, hvorfor har han 2? Hvordan? Jamen, det er jo det, han har, den der firkant, og det er også det. Jeg aner det ikke. Oh, det, ja, det var det så med Cakeboy, sådan havde du også før. Ja. Ja. Og det er sådan et eller andet smart. Hvordan og hvorledes det virker, det ved jeg ikke. Men det kan vi jo spørge Niklas om, det kan være, han kan svare. En besked? Ja. Det kan være. Den forreste er så ikke ham, eller hvad? Den I kan se derhen forrest. Og det der, det er noget, det er vi sådan, der har brugt bitis på dig. Hvad for noget? Bitis. Bits. Bits. Hvordan det? Bits. Jeg gik ind og trykkede på den roulade, han har på sig. Så var det, så gik jeg ind, og så jeg simpelthen, at det var bits, hvis jeg gerne ville have den. Ja, men Winterlight har ikke doneret noget pitch. Han har 2 barbels. Det er det, Simon. Åh, jeg er død. Ja. I'm dead. Der er død. Sune. Søren. Stille live. Der kommer Nia. Og hun kommer igennem. Kom så nu. Nej, den har ikke opdateret mit billede. Og der kommer til sidst Daniel. Der. I am pissed. Place your units. Place your units. Jeg har stadig et minut, før jeg kan place min. Jeg har 1 second. Jeg kan allerede place min unit. Yes, I proper nu my ice bear down. Yes. Og det har været Winterlight igen. Men får for Arne dog. Ja, det er den med der. Ja, det er det, spille, ja, en kugle det... kommer aldrig først. Skal vi tage en... Hvad skal vi tage? Skal vi bare tage en random... Vi tager en random track. Det er sgu meget sjovt. Så skal man ikke selv vælge. Ja. Random track. Yes. Ej, det er en jule en. Hvad har jeg sagt? Bode. Dyne. Daniel, du får dig. Jo, hun gør. Var det ikke? Hun er bare ballade med jer. Hun lige. Ja, men ved du hvad? Nogle gange skal man lige. En juni edition. Din ejer jo. Ja, det er min far, det der. Åh, vi har 10 spillere med til bossen her. 10 spillere. Vi kan godt bruge nogle flere. Egentlig er du med, eller hvad? Til at placere? Eller i marble? Ja, han er med til at placere os, og i marble også, tror jeg. Udopstein, Johnny. Det ligner det ikke, han er, fordi der står platy. Ja, det er fordi, han skal. Tak for at sige det, fordi at, det er lidt svært, når man har en kat på skødet. Jeg kunne bare være nede og lade være med at sige noget, og så lade være med mere. Og i marbles, der har vi... Hvem mangler vi? Jeg kan ikke lige se, hvem vi mangler ind i hovedet. What is that? A support who boost nearby allies attack power. Yeah! Attack air. Jeg havde en flagbær. Ja, ja, den booster os andre. Ja, det var jo ikke dårligt, var det? Nej, det er rigtig godt. Yes, boost. Og Nias ene mand var sådan lonely. Ja, han er så lonely. Why did you place him like that? I'm back. I didn't know where to place him. Just be like, why did he... Why he is so good there? Du kan skrive udråbstegn. Skriv udråbstegn play i chatten, hvis du skal være med, Kasper. Ja, selvfølgelig. Altså, who is it over here? Det er to lonely play. The Dreamer og The Reacher. Fint. Hvis jeg... Vi kører ned for 60 nu. Hvis der kører ned, kan vi lige se, hvordan det ser ud herovre. Noise. Yes. Det er jo en bossfight, og det er den sidste. En 5-stjerne bossfight. Jeg ved godt, hvad jeg nu placerer, fordi jeg kan ikke rigtig gøre så meget hjælp. Flagbears overalt. Ja, det er jo det. Det er jo det der med, at man har placeret alt sit gode tidligere. Nej, men altså, jeg har ikke noget godt.
det første gang jeg er derinde, så for mig der havde jeg en warrior, en tank og et og hvad hedder det, archer. Så har jeg så fået flagbearer og musketer nu her. Ja. Det er alt hvad jeg har. Arbejde med. Du har været tank. Du ikke følger det så meget, hva'? Du går op. Jeg er først startet nu her. Yeah. I dag. Oh. Det kan man høre. Så det er derfor sådan lidt, når... Åh, så kører vi. Hvem er først ude? 7 minutter til flagbær. Kickboss er først ude, efterfulgt af... Tank. Daniel efterfulgt af Sune, efterfulgt af Niklas, efterfulgt af Nia, mig og Søren. Og Dennis Guru, det er til sidst. Yes. Vi mangler faktisk dig, Simon. Hvor fanden var? Ja, hvor fanden var? Hvor du... Der var nogen, der havde travlt med at hjælpe mig, til de glemte at skrive sig selv ind. Jo, ups. Det går nok. Jo. Yes! Det er simpelthen Laurits, der ligger nummer 1 her. Det gør han ikke. Åh, shit. Prøv lige at se, hvad der kommer dernede, mand. Efterfulgt af Daniel. Efterfulgt af Nia. Efterfulgt af Sune. Efterfulgt af Kasper. Niklas. Ligger jeg Søren. Så tæt nu. Det er faktisk ikke det. Det er mig. Det er mig, der bærest. Det vil altså hvis jeg vinder med det her billede, så er det bare sådan lidt af pis. Kasper ligger ikke nu. Den har ikke opdateret mit billede inde på... Twitch? Den har opdateret inde på min Twitch, men den har ikke opdateret herinde. Så det er altså lidt, jeg har grønt billede herinde, ikke også? Wow. Når jeg ser streamen, men min Twitch, der har jeg et billede. Som du kender til, Nia. Altså, jeg kan så ikke huske et billede, men... Hvad er det, I snakker om? Hvorfor laver du luften derinde? Hvad er det for et billede, I snakker om? Jeg forstår ikke. Det er mit streambillede. Når du kører rundt og kigger på os, ikke også? Så kan du se streambilledet, altså vores Twitch-billede. Ja. For mig, der er mit jo bare et grønt med en menneske. Det er jeg skiftet. Nå, jamen det kan være, at den... Det kan være, at der er nogle kriterier for, hvor store de skal være og sådan noget, ikke? Ja, men den har et skiftet ind. Jeg ligger på førstepladsen. Hvad laver jeg det på sidste? Hvad er det for noget? Du ligger det ind og ruller rundt. Nu. Det er de der dumme rangliste, den kører dårligt. Det er kommet du faktisk først, Kasper. Fedt der, Mikael, for evnen der. Væk, sådan, tak. I ligger stadig rød rundt i det hul der. Opa! Jamen jeg ved ikke hvad du laver dernede, Mikael, altså. Det er sjældent at komme ned til. Jeg er den eneste der er død, seriøst! Ja. Jeg ligger så langt nede, det er forfærdeligt. 9 er 10 stille. Nej, det er langt! 9 er 10 stille! Ej, hvor I kører rundt! Ej, jeg ikke kører rundt. Ja, det gør det sat med os, når der er meget drukket sådan en hel flaske små sure eller andet, så kører det sgu også rundt. Der er en kører vi rundt. Det er ligesom, når man skyller en pøl ud i toilettet, faktisk. Så ja. Så siger man, kan I komme ned i det hul, da? Nå, vi kigger lige over på streamcapsen, siger jeg. Vi har brug for så mange units. Ja, jeg kan så afsløre, at køre rundt endnu i det hul, I kører rundt endnu. Sådan der. Hvem er det, der kommer? Bækken. Ja, spændende. Det var dig, Sune. Det var dig. Okay, jeg kom der så. Jeg er så mopset. Prøv at se. Altså, hvad det hedder. Kasper var over et minut hurtigere end den sidste. Og Dave, så kan du skælde mig ud i morgen. Hvor er det vildt, mand. Ja, for vi ses i morgen. Kom så. Så kan jeg godt gå i se med en spin på læben. Jeg får ikke engang lov til at give hende en skideballe. Nej, ikke fordi det gør det. Nå, udopstegn, play, chat. Yes. Jeg kommer ikke, at se lige foran. Hvis I vil være med. Og vi kigger lige over på nummer 2, skal jeg. Jeg tror nok, at jeg skal tage med noget Valium. Så, René 35. Place your units, René 35. Og Red Fubis, Red Fubis, eller hvad der står. Og trailerpark. Before I can go to bed.
Jeg skal ikke ligge og kramme en sofa, mand. Yes, prøv den egen i ham, du. 15 minutter til, at vi skal kæmpe. Jeg har cirka 4 minutter endnu, før jeg kan placere. Og udropstegn play, hvis I skal være med næste år. Og jeg har 3 minutter og 20 sekunder. Udropstegn play. Nej, det er løgn. Hvad? Hvad er løgn? Er han også? Nå, det er bare en person, som der har været kæmpe svin over for mig. Han er åbenbart medlem af den her Discord, altså en Discord server, som jeg også er medlem af. Nå. Er vi alle sammen med Udropstegn play? Så kører vi 60 sekunder cooldown. Yes. Den ser spændende ud, den her. Let's. Yes. I'm here to chew gum, man. I'm here to... Ah, der er plenty of ass. Yeah, kicking. I'm here to chew ass and kick gum. And I'm all out of hands. I'm not taking that gun with me. I'm gonna get out of you. Yeah. Oh, det er spændende, hva'? De marbles. Og de... Hvor i verden starter vi henne? Oppa! Oppa! Det er spændende! Ja, det er sjovt. Oppla. Hvor er vi henne? Åh, der. Please. Lad mig nu komme igennem den her bane. Yes, imens du eating cheese. Ej, jeg lægger sådan nummer 1 igen. Haha, var det fedt. Du væk? Pas nu på, hvad du ønsker dig. Så, hvor er jeg henne? Yes, eat cheese. Pas nu på, hvad du ønsker dig, fordi... Nå, det er fordi du er gul nu, Sune, eller hvad? Sune har en gul marble. Eller hvad? Er den ikke gul? Jo. Er det en ost? No. 1 minut, så kan jeg placere den. Ost. Under 1 minut, så kan jeg placere. En ost. Så passer det så cute. Fejer rundt med en kost. Okay, kan man boost for helvede, mand. Boost virker ikke. Nå, for helvede. Nu har jeg stået. Nej, ikke rigtigt. Boost! De skriver det bare, fordi de kan. Yes. Hvad skal jeg lære at skrive, jo? Og hvem er det, der gør det der? Hvad er det? Boost! Det er fedt, boys. Kan vi ikke fjerne ham igen? Who plays him? Det var måske mig. Det kan måske være mig. Måske være dig. Måske. Shit. Altså, du skal lade være med at være så vardig. Siger du jo. Oj. Ja. Men mener jeg det? Det er jo lige det. Yippie. Daniel er død. Yes, det gør jeg altid. Pænt laver du helt derop, Sune. Hvor er jeg? Du er helt herop. Hmm? Har vi haft til julet? Nå. Først er allerede i mål. Ja, yes, så er tredje plads. Hvor er jeg? Kan ikke se. Ja, I kan lave det så meget. Hvad fanden laver jeg derop? Nej, jeg ligger på første pladsen igen. Var det godt. Ja, hvad fanden laver du der, så?
jeg ved ikke rigtig, hvad der sker der. Åh, oh, nej. The fire kommer for mig. Help! Ja, sådan det er. Come for me. Please save me. Men det er jo... Det der Marble on Steam, det er jo gratis. Ja, det er det. Jeg har det også. Jeg skal bare have sat mit Steam op. Ja, det er. Du kan købe det ind over Steam. Hvad sker der ind og have det? Det er gratis, og så kan man customize sine ting og sådan noget, når man har point. Mm. Så jo mere man racer, jo mere... Jeg har bare ikke kunne finde ud af, hvordan man fik de der point der. Og jeg kan sgu godt se, det er gratis sådan. Og race, vi tager bare sådan en standard her, paperclip. Eller den, nej, en delta, vi tager en delta. Delta, hvad snakker vi om? Marble. Det er banerne, der har navne. Det er ikke Delta Biome fra Minecraft, det er ikke den. Nej, det kunne du ikke. Jeg lavede din egen bane, hvis det er det. Vi ser, hvordan det ser ud her. Det er, vi har virkelig brug for units. Vi har virkelig brug for units. Vi, det er det, har vi ikke. Sune ham, det er sat det i eksil over i Delta Biome. Udopstegn, join for at komme med i Marble. Play. Ja, ja, play, ja, selvfølgelig. Play. Hvad så? Du kan endda få en bold, der er med bi på, hvis du har lyst, hvis man har lyst til det. Så nu sidder du bare og bruger penge på det her nu, eller hvad? Nej. Nej. 8 minutter og 55 sekunder til, at vi skal i battle. Hvad fanden, Sune, har du fået tøj på? Sune har pænt tøj på. Du har fået en trøje på. Med striber. Ja, jeg er en skrivet mand. Så får du en på riberen. Udopstegn play i chatten. Vi skal være med. Michael, du skal hjælpe mig i morgen. Nej. Ja. Og man kan også få en med sommerfuglen. Mærkeligt. Er det bolden? Shit. Who is it who makes him play? Nå, guys and girls, jeg tænker, jeg var smut. Ja, det er i orden. Tak fordi du kom med. Ja, men selv tak, det var faktisk hyggeligt. Ja, udopstegn play i chatten, kom. Men I må så godt, når I kommer dertil. Yes, vi ses. Okay. Du kan endda få en terning som bold. Sune udopstegn play. Terning. Satmon, sig mig det. Jeg tror vi er det alle sammen. Er vi det ikke alle sammen? Åh, det sidste sådan. Nej, er vi derhen. Nightmare Buster. Man, what the hell? Skal vi se, hvordan det går? I hope I at least beat her this time. Beat who? Det er spændende, ja. Spændende. Oh, shit. Mere Jess. Husk at placere jeres units. Ja, vi er vel ved at være tid. 23 sekunder. Først en 40 sekunder kan jeg placere en unit. Bum. Min sanity har lavet en frakobling på minus 53% lige nu, mand. Hvad mener du? Er jeg lige ved at falde søvn? Nej! jeg sidder her. Åbn vinduet, sådan så du fryser. Men jeg sidder her og kæmper så meget jeg kan for at holde vinduet. Åbn vinduet, hop ud på taget. Ja. Okay. Nu skal I ikke sige det samme, som de stemmer inde i hovedet siger, det vel? Nej,
Ej for helvede. Det kan jeg opfordre dem til. Hvilken side er på? På min side eller deres side? 5 minutter og 34 sekunder, og så er der battle. 5 minutter og 34 sekunder. Ja, det er blæst. Det er fint. Hvem er det, der ikke har placeret 5 i alt? Det er nok mig. Der er mange, der ikke har placeret 5. Jeg har lige placeret 1. Ja. Men sådan er det jo. Sådan er det. Dammit! Og jeg har 5 i alt. Lol. Dammit! Det er spændende. Vinterlight ligger nummer 1. Eller det kæmper side om side med Søren. You broke the rules. Jeg ligger igen bag sammen med Søren. Lortehjørne. Der er du væk fra min 5. plads. Næ? Hvis jeg nu prøver at trykke nummer 1 her, hvad så? Hvad sker der så? Så fylder man nummer 1. Fylder man så også nummer 1, når placeringen ændrer sig? Ja. Jeg har på 3. plads. Hvad fanden? Nej, den gør den sgu ikke. Det gør den sgu ikke. Åh, øv. Hellhound tilbage. Batman kom ud. Jack tilbage. Batman kom ud. Guard kom ud. Guard kom ud. Fugst, jeg sidder og spiller Pokémon Nuzlocke, og holdet der var ude, det var Hellhound og Jack. Jeg skiftede ud til Batman og Gud. Batman og Gud. Yes, Batman og Gud. Hvor er Robin henne? Se, nu er du Robin. Sune grøn. Robin! Ej, for helvede mig. Sune er grøn. Sune Mikael, er grøn. Du går nok meget langt bagud også, sammen med Sune. Hvordan de kommer jeg op to, her? De er begge to gamle ægtebar, der føles. Hvorfor kan jeg ikke flyve? Hvad sker der? Hvorfor? You have no power here. Jamen, jeg kan ikke. Jeg plejer at kunne flyve op her, jo. Yes, the hacking is working. Okay, jeg kan godt lide, at der ikke... Det der bare nogle fake skærme, det der er på. Godt. Det er godt. Hey. Sprint. Ja. Der er ikke meget sprint over det her, der. Skal det hurtigst, den kan. Åh, jo, de virker sgu. Hvad virker? Ja. Hvad virker? De der store skærme på scenerne. Ja, de virker. Nå, for prøv at godt tro, det ikke virkede. Jeg troede bare, det var rent gøjl. Og latin. Ja, jo. Og op her, sådan der. Så står vi lige her lidt. Vi skal have sådan et mod, hvor der er bare kloner af Suna, to der minutter. Står på scener og hæpper. 2 minutter. 2 minutter. Og så råber de, yes, mere ost, mere ost og mere jazz. Det vi har brug for. 2 minutter. Jeg tror ikke, jeg når at placere mine units. Jeg kan lige nå at placere en om 53 sekunder. Du låser den. Den låser den 1 minut før, ikke? Nej, man kan tro godt, man kan placere helt ned til. Oh fuck, vi er i det lager. Det kommer an på, hvornår den skifter. Ja, Lars, vi er ved bossen, det er jo det, jeg sagde. Jeg når 1 minut. Det er det, jeg har sagt hele tiden. Vi er ved bossen. Lager? Du skal godt nok, hvis der er en meget stor klump inde på Stream Raiders lige nu. Det kan godt være, at det er en dungeon, men det er lager, holy moly. It's the lager. Det er der, hvor fans oldemor bor jo. Ja, yeah. Welcome til the best place. Welcome to the best place. Hvor ligger jeg hen? Ej, jeg ligger på 5. pladsen, det er fint. Og Nia, du ligger på 8. Haha! Ikke så godt sidste gang, vi gjorde det. Så kører sidste runde. Nu. Cake boss, gå væk. No. Bliver det Søren, eller bliver det Simon, der tager... anden pladsen. De lå meget sættere før. Jeg har placeret den sidste. Hey, det her må jeg lyst til at skrive udgårdstegn, give op, hvis man kunne. Hashtag runaway. Nej, men det er, de smider bukserne, og så løber fjenden. Åh, det er tæt det bæreste, det er tæt det bæreste. Ja, det går. 4 pladsen. Og vinderen er Vinterlight igen. Man, what the... Jeg er med heldig, Niklas. Jeg tror, du når til mig på det sidste stykke, Simon. Jeg gør en gang, David. Uff. Ja.
Jeg nåede at placere en unit. Perfekto. Jeg ved ikke, om jeg når det. 30 sekunder. Det er spændende det her, det er meget spændende det her. Vi har, hvad har vi af units inden? 59 units. Vi har 59 units inden. Det største en af mine units, største del af de units, jeg har placeret, det er bare sådan boost, boost, boost. Der er nu flere units. Det er spændende det her, det er rigtig spændende. Jeg el booster bare hele holdet. Oh shit. Er I klar? Er I klar? Ja, tror jeg. Vi kan ikke rigtig gøre mere nu, vi kan ikke gøre mere. Ej, nu må vi se, om det vinder. Nu kører det bare. Så. Går det amok. Shit. Ej, bukserne. Det ser så meget godt ud, når du har sådan en god gruppe boost. Bare sådan, kom god siden. Bare sådan, kig på bagtoppen af holdet. Hvad er bagtoppen af holdet? Det er sådan 5 boosters. Jeg har 3 af de boosters der, det er mine. Jeg har 2, hvad hedder de? Jeg har 1 tank tilbage, og så har jeg en archer. Okay. Og der rører op. Jeg røg på under, så jeg kan se den længere. Hvis de det der tank bare kan tage noget, kan tolerance det der punishment de får, de kan sacrifice den, så vil det være perfekt. Okay, jeg har 2 assist, det er jo klart. Jeg har kun min archer tilbage, og så med 3 af min fucking boost. Det er klart, jeg får assist. Den der overblåden. Nu render der bare fucking 6 mænd hen for at vinde. Nej. Ja, der var vi simpelthen ikke gode nok. Det var vi ikke. Sadness. Der var vi ikke gode nok. Fucking AOE. Ja. Din skyld, Michael. Det var lidt ærgerligt. Vi kan ikke gøre noget. Okay, så må vi prøve igen en anden dag. Yep. Der er ikke andet, der gør ved det. Han var sgu for tung. Ja, det var han. Han var en fed... Så Han skadede lidt for han meget. Han var en ja. Så det var lidt ærgerligt, men sådan var det. Ja. Han er en... Og... Ja, det var sgu hyggeligt. Det var det, jamen, det var i hvert fald. Ja, mega hyggeligt. Ja. Så kan vi streame igen i... Jeg har faktisk lavet sådan en lille afstemning op i announcements, og der var flest, der kan om fredagen. I kan stadigvæk stemme det op ved, at jeg lige gør... Kopierer beskedlink, og så gør vi sådan her ind i general chat. Der sætter jeg lige afstemningen der, så kan I klikke på den, så ryger den hen til der, hvor I skal stemme. Og så klikker I simpelthen bare på en af de her, 5 logoer. Og så kan man se, hvorfor en det er. Så. Vi lader den køre lidt endnu. Ellers så er det vel bare det. Yep. Jamen, det var skide hyggeligt, og I har fået en masse point i marbles. Ja. Yeah. Nice. Very nice. Det? Når jeg går ind og kigger på min, så... Jeg prøver at gå ind og kigge på min nu. Ja, det er i hvert fald... Jeg er næsten ved at have 1000 XP. Hvor jeg så får, så får man 50 mønter, som man så kan bruge. Jeg ved ikke hvor meget, det kan I se ind. Det kan I kun se, hvis I logger ind. Husk, når I downloader spillet, det er jo gratis. Men brug jeres Twitch-login. Jeres Twitch-konto, fordi så er jeres point samlet op der. Og der kan man customize sine ting og købe ting, ligesom Sune har gjort, eller Vinter har gjort. Så det er sådan, ja. Altså, man kan bruge sin Twitch-account, altså koder til den. Ja, det er et problem. Husk, hvad det hedder, og hvis I vil spille,
Stream Raiders. Det kan I jo gøre, man kan jo bare gå ind og følge alle mulige andre streamere. Og der ind i ens army, der skal man opgradere, jo mere man spiller og hjælper til, jo mere kan man, opgradere sin army, så kan I se. Der skal man have de her scrolls. Og jo bedre, jo højere level, for eksempel ham her Magma Tanken, han er level 6. Og jo flere gange man opgraderer ham, jo bedre bliver det, og jo kraftigere bliver det. Så jo mere man spiller, og jo mere man gør, og hjælper andre streamere. Andre streamer, ikke? Jo mere leveler man op, og jo så kan vi måske klare bossen næste gang. Ja, det kan selvfølgelig. Det kan jeg. Ja. Så det er sådan lidt det, og så, ja. Og så må vi se, hvad for en campaign vi vælger næste gang. Hvad for en campaign, det kan være, det bliver en anden end den her, ikke? Men vi nåede helt hen til 5 stjerner. Vi klarede 4 stjerner, og vi klarede 3 stjerner, og vi klarede... Det gik rigtig godt. Det gik bare lidt galt her til sidst. Der var nogen, der havde sat rigtig, rigtig, rigtig mange af de der flagmænd ned. Og dem kan vi ikke... Ja, et par stykker af dem. I kunne se, hvor mange der var til sidst. Ja, lige præcis. Så det var... Jeg sat 2 ned. Det var forkert satset, men sådan er det. Jeg har ikke andet range. Der er også quest. Husk at indløse jeres quest. Okay. Under den, der hedder quest. Jeg kunne lige se, at jeg havde nogen. Og nu kan jeg opgradere min flagbær her. Så gør jeg det. Opgradere koster 10 mønter og 11 af de der halvøjer der. Jeg opgraderer min tank, så det er meget godt. Og inde i den, der hedder skins. Nu skal jeg lige tænke mig om. Men det er også sådan, man kan købe. Er det ikke det syvende? Hvor fanden er det, man gør det? Store. Hernede i store. Ja, det er store. Der kan man købe de her scrolls, som man skal bruge. For de in-game money, man vinder, når man spiller. Ja. Og så kan man købe outfits, så det lige ser anderledes ud. Ja, det kan man. Og meat, hvis man skal have... Når man bruger sin meat, 20 meat inde i spillet, så bliver ens karakter stor. Ligesom heroen. Meat. Og hvis vi spiller det her rigtig meget, gør det rigtig godt, så får I også sådan et logo hernede, så man kan købe det. Det har vi ikke. Men det kan man. Lort, drengene. Jeg tror, jeg vil hoppe af for jer. Så det er bare rigtig fint. Jeg går lige herover i cam... Der, jeg tror, at vores seng også går i koma samtidig. Og så... Og så det går i stå. Hvorfor det går i stå? Nå, men vi må hygge jer. Hvad fanden? Jeps, vi ses. Det er rigtig godt. Jeg ved ikke, hvorfor mit kamera går i stykker. Vi prøver lige at slukke det her. Og tænde det igen. Det virker ikke. Jeg sidder her. Helt stille. Det er frosset. Ja. Så, mange tak for i dag. Selv tak. Selv tak. Ha' det godt. Jeps, vi ses. Hyggelig god stream. Yep, det var det. Hej. Hej.